Kasper Jensen skulle ud og kæmpe for livet, men det har han altså mistet på vej her til Herning. Så Thomas Nørgaard skal ind i en af sine meget, meget få optrædener på højeste niveau og vise, at han kan løfte det her Silkeborg-mandskab og prøve at holde nullet. Og det bliver spændende at se, om det er den sten, der var den rigtige at vinde. Jesper Sørensen, du har valgt at starte med Thomas Nørgaard på mål i dag. Hvad er dine tanker bag det? Jamen, det er jo nogle generelle overvejelser, hvor jeg har vurderet, hvordan er styrkeforholdet mellem vores målmænd lige her nu. Og der har jeg så valgt at starte med Thomas. Og det betyder så også, at du har Akker og Bæk op foran. Hvad har du forventninger til dem? Jeg ved ikke, om det, at vi starter med Thomas, betyder, at vi har dem op foran, men jeg har da en forventning om, at de er klar til at fysisk og kunne matche FC Midtjyllands midterforsvar, og at de måske også vil være i stand til at holde godt fast i bolden, hvis vi skal spille lidt længere i perioder. Nej, det er selvfølgelig ret, det er måske ikke en direkte konsekvens, trods alt. Nå, det er jo spændende, synes jeg, det her altid med målmandsskifte. Giver det mening for dig? Vi så Kasper Jensen ikke så heldig i den der famøse kamp mod OB. Nej, men omvendt så har han også holdt dem i live i nogle kampe, og har også, som vi snakker om tidligere, kun haft... Han har set lidt dumme i nogle situationer, men det er jo altså også, fordi der har været en masse forsøg mod ham. Han har også haft mange redninger, og han har reddet Silkeborg i nogle situationer, og der er altså kun scoret 2 mål max mod Silkeborg. Det er jo ikke vanvittigt for et oprykkermandskab, der har så få point, som de har. Så det synes jeg ikke. Altså, hvis du alene vurderer det ud fra den her Ejskulason-scoring, så ja, men det synes jeg måske også er lidt groft. Men det der ser han ikke så godt ud, og det gjorde han generelt ikke i kampen mod OB, og det har han også anerkendt efterfølgende. Men bare lige ganske kort, altså vi så da også her, en Superliga-kamp har han, den vandt han så mod OB, trods alt ja. Dog. Men alligevel, risky business er det ikke, at det lige præcis er her på MCH Arena, hvor vi måske godt kan regne med, at der i hvert fald kommer en masse offensive kræfter fra Midtjylland. Jo, og... Det kan jo også være nogle af tankerne. Nu har jeg egentlig ikke mistænkt Jesper Sørensen for at være så strategisk, hvad det angår. Fordi man kunne tænke at sige, nu skifter vi ham her, sætter Kasper ud, og så er han klar igen til næste kamp. Og en kamp, hvor vi alligevel har givet lidt for tabt på forhånd, men det tror jeg nu ikke. Jeg tror, det er helt reelt, at han mere har været rigtig utilfreds med det, Kasper Jensen har lavet. Og så har han følt sig nødsaget til at sætte Thomas Nørgaard ind. Mere end det er, hvad kan man sige, tilvalg. Det er meget svært at spille sig på. Det er mere altid med målmænd, at der er så altid nogen, der ryger af. Ja, det er nok ret, det kunne jeg forestille mig. Nu skal vi lige have en omgang reklamer, når vi kommer tilbage. Så skal vi lige have FC Midtjyllands startopstilling, og så sætter vi også fokus på ham her, nemlig Sylvester Ekbund, der har været brandvarm for FCM her i efteråret. Vi ses om lidt. Ja, velkommen tilbage til MCH Arena, så småt er ved at blive fyldt op til den her eftermiddags dyst mellem FC Midtjylland og Silkeborg IF. Vi skal op og have nogle startopstillinger op ved dig igen, Jesper Knudsen. Nu gælder det Midtjylland. Intet målmandsskifte, men lidt knas alligevel nede i defensiven. Ja, det skyldes, at Erik Svetchenko han igen er blevet skadet. Dengang så er det en muskelskade, som der holder Midtjyllands midterforsvar ud. Til gengæld så kan Glenn Riddersholm så glæde sig over, at han har Christian Bach tilbage. Og anføreren han kommer ind som en af 2 nye i forhold til kampen mod Hobro. Han afløser André Rømer som højre bak. I midterforsvaret ja, der glider Francis Dikov så ind og tager over for Svirtjenko. Det er jo både for Bak og for Dikovs vedkommende første gang, at de spiller siden 15. august imod FCK. Ellers så lægger vi mærke til, at Isuna han spillede på midtbanen. Det var i min mening, at Tim Spau han skulle have spillet. Og så er det oppe foran Sisto, Morten Duncan Rasmussen og Sylvester Ekbund, som vi også kender det centralt på midtbanen, Jakob Poulsen og Peter Andersen, og ham har du en svaghed for, Esben? Ja, det har jeg, og det er en stor svaghed, Peter Andersen. Her er det Sylvester Ekbund, vi ser, men ham har jeg også en svaghed for han er også god. Men det er nu Peter Andersen, som jeg har valgt at profilere her i starten, for det er ham, der får tingene til at ske fra den centrale position. Peter Andersen er meget, meget dynamisk i sit spil, men samtidig med det, at han kan finde de gode positioner i feltet, sætte medspillere op og score mål, så deltager han også rigtig meget i det opbyggende spil. Så han har alle de kvaliteter, jeg sætter rigtig meget pris på en offensivt centralt orienteret spiller. Glenn Riddersholm, Svirtjenko skadet i dag. Det betyder, at Francis Stigård kommer ind i stedet for. Hvad håber du på at få ud af ham i dag? Ja, men vi kender jo Francis. Han har spillet rigtig mange gange i foråret og også her i starten af sæsonen, så ham er vi helt trygge ved at kan sætte ind. Han har prøvet det før, og han har også spillet ved siden af Patrick Bangor i mange kampe, så selvom det selvfølgelig er et tab med Erik, så har vi stadigvæk en god afløser i Francis. Og så Christian Bach tilbage. Hvilken betydning får det? Ja, det håber jeg får en stor betydning selvfølgelig. André har jo gjort det fantastisk på højre bakken, og det har ikke været let at sige ham fra, men Christian vores anfører, han kommer med det udtryk og den power, ikke mindst den sult der vi kunne se her de seneste dage, så det er jeg sikker på at give et kvalitetsløft. Det må simpelthen være produktionssvar og ligesom sige til Dresden, du er for vild med Peter Andersen. Det har ham hele tiden.
Det... Ja, men det er også, fordi han er så god hele tiden. Jamen, han er god. Ja. Det er han. Det er der ingen tvivl om. Alle er der som ikke i det. Nej, nej, præcis. Det er så også i orden. Lad os lige tage Svirchenko først. Det er en af Danmarks bedst klædte mænd, har jeg læst mig til flere steder. Enig i øvrigt. Han er desværre rigtig, rigtig meget skadet. Hvad betyder det her 4-6 uger ude? Ja, det er jo ikke så godt. Og det er jo ved at blive lidt historien med Svirchenko. Og det er svært, når man har haft lidt større knæskader, som han har, og muskulaturen ændrer sig jo bare, og sådan, biomekanikken ændrer sig. Og det gør jo altså, at du har brug for et rigtig, rigtig langt forløb, et års tid måske, hvor der ikke er noget, før du kan sige, at du er fuldstændig ordentlig. Og det har Erik Svirchenko slet ikke haft på noget tidspunkt i sin karriere, og derfor så er det et stort spørgsmålstegn, der er ved ham, om han kan det og finde frem til det på et tidspunkt. Han er stærk, og han er jo agerig og meget, meget professionel i sin træning, så han har forudsætningerne for det, men det er ikke givet, at han kan. Omvendt Christian Bach tilbage igen. Vi havde ham selv i studiet her for en 3 ugers tid siden. Der sagde du, at kulturbæger, de var sindssygt vigtige, så det er et dejligt energiboost, de får der. Ja, det er også derfor, han bare sætter ham ind. Lige så snart han er klar, så er han med. Og så kan man opstille masser af tekniske parametre for, at Andre Rømer er en bedre spiller og har givet mere til holdet, end Christian Bach har. Men de ting, du ikke kan måle på, der giver Christian Bach meget. Og det er Glenn Rydersholm godt klar over. Det er nogle af de ting, som jeg tror også, de har lært af fra sidste sæsons skuffelser. Og så var vi lidt i tvivl om, det var i Kutuku, der skulle spille ind på den defensive midtbane, eller Tim Sparv, fordi Sparv er kommet tilbage fra landskampspausen her med lidt knas, grundet han har spillet for Finland naturligvis. Men jeg ved, Glenn Rydersholm er jo glad for at bruge Sparv, fordi du snakkede med ham om selv sammen det her, når de har bolden meget for 3 uger siden. Og hvis vi skal holde fast i den præmis, som Glenn Rydersholm stillede op for os her, sidst vi var her, så er det, at de her kampe, hvor de forventer at have den meget på hjemmebane, altså bolden, der foretrækker han Tim Sparv, for han mener, at han er bedre ind i Sunna til at sætte hurtighed og også kvaliteten af afleveringerne i gang. Hvor tværtimod er Isuna på udebanen lidt presset kampe, hvor der skal presses og der skal forsvares, og der synes han er den bedste defensive midtbanespiller i ligaen. Så hvis Tim Sparv havde været 100%, så må vi jo tro, at han havde spillet af. Så skal vi snakke om Sylvester i bunden. Der blev taget lidt forskud på det før. Esben, det er rækkens bedste hold, må vi konstatere ud fra tabellen, og også sådan generelt får mange gode individualister. Men hvor vigtig en del af holdet er Sylvester i bunden, som du ser det? Jamen, han er jo en fuldstændig integral del af holdet, når han er på sit højeste. For når han er det, så har han en power, som der ikke er nogen andre spillere i Superligaen, der har. Han har ikke, uden at han ikke har det, men den finesse, som Pione Sisto har, for eksempel, eller Rilwan Hassan, når han er bedst, har han måske ikke helt, han har den, men han har den ikke så meget. Men de her mål, vi ser, for eksempel, altså det her, det er der bare ikke ret mange andre, der kan. 1,73 år. Ja, præcis. Og der kan han altså sætte sig igennem, og det gør han også i dueller ude på banen, og det gør, at her var der finesse, men det gør jo altså, at han altid er farlig for modstanderne. Og han er heller ikke bleg for at tage de hårde, lidt udsigtløse dueller på midten af banen. Så han er en spiller, som giver holdet en masse energi, og som bare er rigtig rar at have, fordi at det er jo godt at spille med, altså energi. Han er kun jeg vil sige, 4 mål fra at tangere sin allerbedste personlige rekord. Det var 10 mål i den forgangne sæson. Er du overrasket over, hvor godt det egentlig har kørt målskåringsmæssigt? Fordi noget af det, jeg har tænkt mig tidligere med Erik Bunde, var, at der var mange gode intentioner, men måske ikke så frygtelig mange mål. Nej, det er rigtigt. Og så havde han selvfølgelig også den her kamp mod OB, hvor han laver 3. Ikke? Og det er jo selvfølgelig noget, der tæller med og er lidt atypisk. Men hans udfordring har været afslutningerne. Han har været over, hvor han har været den mest afsluttende spiller i ligaen, uden at ramme målet ret mange gange. Fra mærkelige positioner. Det er jo det, der bliver bedre med årene. Beslutningerne bliver bedre, og det er også det, jeg synes, han har forbedret. Når man ser ham spille nu, virker han som en meget mere intelligent spiller, end han gjorde for bare sidste år, og i endnu højere grad for 2-3 sæsoner siden. Og det er jo ingen hemmelighed, at han gerne ville have været videre, angiveligt så afvist FC Midtjylland allerede i januar, at bud fra Vejle Elite på 12 millioner. Det var så måske heldig nok, fordi de rykkede ned. Er der stadig meget for ham at lære i Superligaen, eller er det ved at være tid til, at han skal skyde sig af? Nej, der er stadigvæk noget at lære, for der er noget at lære også på det menneskelige plan, som hænger sammen med fodbolden, og det er jo netop det her med at få konstante præstationer i endnu højere grad. Simpelthen eliminere de dårlige minutter,
Og det forpligter, når man er så god som Sylvester Ikbuna er, flere af de spillere, vi skal se i dag fra Midtjylland, så skal de have elimineret de fejl. Og det kan han stadigvæk arbejde med, det kan han gøre i træning, og det gør han også. Det er jeg helt overbevist om. Så der er altid noget at hente. Men udløb ved udgangen af 2016, tror du, om det er så lang tid? Nej, det kunne godt være til sommer, fordi nu siger du, at han er 4 mål fra 10 mål. Hvis han kommer, så han holder kadancen og slutter på en 5-16 mål, jamen så er det mere end 12 millioner for en spiller, som ikke er frontangriber. Det er helt overbevist om. Absolut. Lad os lige prøve at høre fra Sylvester Ikbuna, selv fordi vi snakker med ham tidligere, da jeg spurgte lidt ind til, hvad det er, der har fungeret så godt i den her sæson for den 24-årige Mika Aner. I think it's because of the hard work. I mean, it has been good from the beginning of the season. I mean, playing 10 games and scoring 6 goals. I mean, this is the good start I've had ever since I joined the first team. So I'm very grateful that I've been living to the expectation that I really wanted to be. So I just hope I can continue the form. And how do you feel you've developed over the last couple of seasons? Yeah, I mean, I think it's because we have a great coach that wanted to push. I mean, to push the player, to make the player better. I mean, each training we take it serious because the coaches determine a lot. It demand for a lot in the training pitch and on the game. So it has really improved my game. And then playing with the quality of players in the training, I mean, trying to learn from each other has really developed my game. So I think that is the reason why I've been this great. So I'm happy, and then I just hope I can continue, as I said earlier. And you've been in FC Midtjylland for almost 8 years now. What are your ambitions for the future? Yeah, of course, my ambition is to win trophy with FC Midtjylland. I mean, we still have a lot of games to play. I mean, the way this is going right now, it shows that maybe we can win the league. Otherwise, we see how it's going to be. But my main focus is to play good, and then hope at the end of the season I can move to abroad. But you know, you can't say anything for now because he's still a Midtjylland player, and then he still want to play the rest of the game, and then see what is going to happen in January or in summer. Ja, så bare lige tage den trofæ, vil han gerne vinde. De har ikke det eneste, Stakkels FC Midtjylland. De har været tæt på med nogle pokalfinaler. De har noget sølv, de har noget bronze. Jeg ved godt, man sagde det den forgangne sæson, men det skal være den her, skal det ikke? Jo, og endnu højere grad end i sidste sæson, fordi nu har de altså også det med i bagagen. Den skuffelse, og de har mærket alle de spillere der på egen krop, hvad det vil sige, og hvornår de kan fortælle dig lige præcis, hvornår at de følte, at det her, det gled dem af hende. Og det har de en rigtig, rigtig god mulighed for at gøre i år, for der er bare ikke nogen af de andre hold, der viser den stabilitet, som Midtjylland har vist so far i hvert fald. Og lad os bare lige springe tilbage til Gunning, og nu lige en lille sidetrack det her. Min oplevelse er, at han er blevet bedre med hensyn til de afslutninger, som vi også snakker om, han skyder for nogle sjove positioner tidligere, men jeg skal stadig kigge på det. 26 afslutninger, flest i FC Midtjylland. Scoringsprocent 23, det kun er der med Gira, og så Mads Vilsum med 33%, der er bedre i Superligaen. Hvad tænker du om de tal? Jamen, det er nogle gode tal, specielt Adam og Gira har ikke lavet så mange mål, så det er sådan lidt atypisk, at han lige pludselig gjorde det. Men når du afslutter meget, så hvis du afslutter så meget, som Sylvester Ikbuna gør, og scorer hver fjerde gang, Så er det helt i orden. Det er nogle rigtig, rigtig flotte procenter. Det kunne jeg også forestille mig, hans cheftræner er godt tilfreds. Men lad os lige prøve at høre fra Glenn Riddersholm selv, hvordan han egentlig ser på Sylvester Ikbunas udvikling de seneste sæsoner. Jamen, den har været opadgående, men der har også været nogle bump undervejs, primært grunden skader. Men han er ved at blive moden og har fået så meget erfaring efterhånden i de forskellige faser, man skal gennemgå som fodboldspiller, før man virkelig kan tage et afsæt. Og der er han ved at være nu. Han er ved at være en forholdsvis rutineret herre, som ovenpå et par skuffelser, hvor han ikke er blevet solgt i transfervinduet, og alligevel har vist, at han er i stand til at lægge til sit spil, og det klæder ham absolut, og lige nu der er han i en udgave, som er rigtig god, hvor han både er kendetegnet ved at være målscorer, men også være dygtig i at assistere sine medspillere omkring sig, så det er en trussel for enhver modstander, og det glæder vi selvfølgelig over, at Ikbuna har været i stand til at løfte sit spil, trods de her skuffelser, han har været igennem. Det kan man godt forstå, hvad de gør. Lad os lige blive ved Glenn Riddersholm her. Jeg har set ham, han var hele ugen været meget ops på, at de ikke undervurderer Silkeborg. Men en ting er selvfølgelig, at han siger, at de ikke undervurderer. Det tror jeg også på. Men kan det godt være svært som spiller? Du har selv været på et OB-hold, for eksempel, der kørt rigtig godt. Du skal ud og møde et eller andet hold, der ligger skidt i tabellen. Kan man ikke godt tage sig selv i at sidde og tænke, ja, hun ikke, det går det hele? Jo, men det kan man jo først velvidende, at man er nødt til at gøre arbejdet. Og det tror jeg også, det her Midtjylland-hold er klar over. Det synes jeg, vi så med Vestjylland sidst, som var lidt den samme situation. De var altså godt klar over, at det her godt kunne blive en grind, og de skulle langt hen i kampen, før at de fik det her forløsende mål. Og det tror jeg lige nøjagtigt er den ting, de har lært det sidste år, at man skal være der hver gang, for ellers så kan alle hold give problemer. Og jeg vil sige, præmissen er sjældent så tydelig, som den er i dag i Superligaen, fordi den er så lige, som den er i ligaen. Men gør Midtjylland, hvad de skal i dag,
så er der ikke andre tænkelige resultater, end at de vinder komfortabelt over Silkeborg. Nej, præcis, fordi hvor ligger Silkeborgs chance, hvis der er nogen overhovedet? Den ligger i en undervurdering, og i en afslappethed, og i et koncentrationssvigt, som vil være ukarakteristisk for det her Midtjylland-mandskab. Men det er det eneste, der kan gøre det, fordi hvis begge hold spiller op til nogenlunde det, de kan, så vinder Midtjylland, og det vil de gøre 10 ud af 10 gange med det styrkeforhold, der er i øjeblikket. Hvad bliver det for et kampforløb? Bliver det Midtjylland på bolden konstant, eller hvordan tror du? Det vil jeg tro meget på bolden, og Silkeborg vil være lidt afventende og vil tit forsvare med fem mand, og skal passe rigtig meget på, at de ikke kommer for langt ned at stå, for så tror jeg ikke, at de har lige så gode betingelser for at forsvare, som Vestjylland havde for 3 uger siden. Kanal 8 og Kanal 9 bliver vi ofte spurgt, om I derhjemme kan vinde eller få de trøjer, som Kalen bærer. Cornelius, Duncan og alle de andre Superliga-stjerner uge efter uge signerer før Superliga-kampene på vores kanaler. Svaret? Det er nej. I må ikke få dem, men I må købe dem. Igen i år bakker Kanal 8, Kanal 9 og de danske Superliga-klubber nemlig op om Kræftens Bekæmpelses Knæk-Cancer-kampagne. Så nu har I muligheden for at få fingre i de helt eksklusive spillertrøjer fra jeres yndlingshold, samtidig med, at I støtter op om den gode sag. Samtlige spillertrøjer, der er signeret i sidste sæson, ligger lige nu klar til jeres bud inde på laurits.com, og overskuddet det går ubeskåret til Kræftens Bekæmpelse. Så skynd jer ind og byd, og tusind tak for støtten. Ja, det kan selvfølgelig kun opfordre, at I skynder at gå ind og byde på de her trøjer. Der er altså samtlige klubtrøjer, der var repræsenteret i Superligaen i den forgangne sæson. Og Esben, vi kan godt blive enige om, det er en forfærdelig sygdom, og det var faktisk noget, du sådan personligt blev mindet om på tragisk vis tidligere på den her uge. Ja, min gamle holdkammerat Pontus Sikkerstrøm, som tragisk afgik ved døden i mandags, og det var jo fuldstændig skrækkeligt i overrumpe nyheder. Jeg kender ham kun kort tid i virkeligheden, men en intelligent mand, som er fuldstændig forfærdelig at skulle afgå ved døden så tidligt. Så det er noget, man skal virkelig støtte op omkring det her. Absolut. Lige om lidt, så gælder det første halvleg her fra MCH Arena. Blandt andet så får I selvfølgelig også lige Esbens fokuspunkter. Vi ses lige om lidt. Ja, vi nærmer os med faste skridt kampstart her på MCH Arena i lokalopgøret mellem FC Midtjylland og Silkeborg. Men inden vi skal i gang, Esben, så skal vi lige have dine tre skal vi sige overskrifter, fokuspunkter for matchen. Ja, i dagens anledning er alle tre rette mod udholdet fra Silkeborg, og det første det er, at de skal forsøge at holde nullet. Det er kun sket 2 gange i sæsonen, og ikke siden fjerde runde mod Esbjerg, de holdt nullet. Det skal de gøre i dag for at have en mulighed for at vinde kampen, fordi det er meget, meget svært at se dem lave 2 mål her på MCH Arena, så det skal være første prioritet. Og en af de ting, de skal gøre ved det, fokuspunkt nummer 2, er, at de skal forsvare sig godt på kanterne. Afskære leveringen ind til Morten Duncan, som vil være vigtig for Midtjylland for at score. Han er deres mest scorende spiller, og vil på set over de sidste par sæsoner, og vil også være det en risiko for Silkeborg i dag. Sidste punkt er, at de skal finde kynismen frem. Det synes jeg, at de har manglet. Når de har haft de gode perioder i kampene, så har de ikke fået holdt fast og kapitaliseret, eksempelvis senest mod OB, hvor de kommer tidligt bagud, men kommer tilbage i kampen og får tilkæmpet sig et straffespark, som de brænder. Der skal kynismen sidde lidt mere fast i holdet, så er der også mulighed på sigt for Silkeborg. Det er der i hvert fald. Tak for det, Esben. Og så er vi næsten ved at være klar. Lige lidt klapsalver ind fra FC Midtjyllands omklædningsrum. Førerholdet i Superligaen godt på vej mod endnu en sejr. Måske i hvert fald. Men vi må se, hvordan det går, som sagt. 7 kampe i træk, hvor Silkeborg de har formået at hente point imod FC Midtjylland. Og lad os så komme op til vores 2 kommentatorer endnu en gang. Jesper Knudsen og Esben Hansen de næste, lad os sige, 5-6 minutter. Der er ordet jeres. Rigtig god fornøjelse. Tak for det, Jesper Simon. Vi glæder os til det her lokalopgør. Det er 2 klubber, som ligger med blot 36 kilometers afstand til hinanden. Så jeg ved ikke, om man skal kalde det lokalopgør, nabofejde, kan man vel også kalde det. 16,4 grader, lidt støvregn er der i luften i øjeblikket, og rigtig godt fyldt op på tribunerne. Det er børnenes dag i eftermiddag på MCH Arena, og det betyder, at der også er en masse unge fans, som er kommet til fodbold i eftermiddag her i Herning. Så det skal nok blive ganske fornøjeligt, den her rendyrkede top mod bund-duel. FC Midtjylland nummer 1 med 24 point. 20 point flere end Superligaens Jumbo Silkeborg, som er på jagt efter deres første scoring på udebane den her sæson. Det vil sikkert passe den meget godt, hvis den falder nu. Og ind på banen kommer de anført af dommer Peter Kjærsgaard, og
hans to linjemænd. Det er Heine Sørensen og Dago Hamiaya, der er på, på linjerne i eftermiddag. Og en fin velkomst for begge mandskaber. Og skulle vi så ikke lige tage og kigge en gang på, hvordan at hjemmeholdet stiller op i eftermiddag. Der er altså to ændringer i forhold til det mandskab, der startede inde mod Hobro før landsholdspausen. Vandt med 5-1. Jakob Havgrup fortsætter i målet. To nye i forsvaret. Det er Christian Bach, som vender tilbage. Og så er det Francis Dikov, de afløser André Rømer og Svirtjenko. Tre mand på midtbanen. Peter Andersson, Isuna og Jakob Poulsen. Og så tre mand op foran. Vi har allerede snakket om to af dem. Det er Sylvester Ikun, og det er Morten Duncan, og så er det naturligvis Pione Sisto, som der spiller med udgangspunkt til højre. Og de to anfører heroppe og hilser på dommer Peter Kjærgaard Andersen for at få det hele med. Han dømmer sin 17. Superliga-kamp i eftermiddag. Anfører hos hjemmeholdet Christian Bak-Bak, og så er det Dennis Blinter, der anfører hos gæsterne fra Silkeborg, som stiller op med følgende 11. Altså Thomas Nørgaard i mål for første gang den her sæson, for første gang siden 2009, for anden gang blot i Superliga-sammenhæng. Tre mand i baklinjen, Gammelby, Flinter og Holst, og så bliver det fem mand på midtbanen. Sune Kildrik, han er ny, han afløser en skade af fører Frank Hansen, så er det Emil Schell, Daniel Pedersen, Jesper Bæk og Nikolaj Ritter op foran. Så er Morten Bæk Andersen ny i forhold til opstillingen mod Aarhus. Han spiller sammen med Nikolaj Arger. Vi skal ned på sidelinjen til Simon Jørgensen. Jeg ved, hvad er det for det smittende mandskab, vi vil se fra start af? Ja, men det er sulten mandskab, der vil forsøge at fortsætte der, hvor vi slap i Hobro. Det vil sige, at spille en god gang fodbold og være aggressiv og fremadrettet i vores stil. Held og lykke. Tak for det. Og vi skal over til modsatte side, til Jesper Sørensen. Jesper Sørensen, hvordan skal I gå ud og score mål i dag? Undskyld, jeg kunne ikke lige høre det. Hvordan skal I score jeres mål i dag? Ja, det skal vi ved, at når vi spiller os til chancerne, så skal vi sætte den sidste stykke ind i mål. Det har faktisk ikke været chancerne, vi ikke har kunnet præstere og lave. Det har mere været målene, når det skulle det sidste stykke, og det håber jeg, at vi har skarpen til at gøre i dag. Held og lykke. Ja, tak. Og tak for det til de to trænere og vores reporter Simon Jørgensen nede på sidelinjen. Peter Kjærsgaard Andersen har fløjtet matchen i gang, og det er altså Silkeborg i rødt, som har givet den op lang bold frem fra Flinter op mod Morten Bæk Andersen. Og indkast får vi til gæsterne, som altså har det rigtig godt med at møde FC Midtjylland, som vi var lidt inde på i optakten. Altså ubesejret i de sidste 7 indbyrdes i ligaen. Og nu må vi se, om de kan få den perfekte start her via det her indkast. Den kommer godt ind i feltet. Flinter får forlænget. Og så bliver den hættet ud til hjørnespark af Jesper Lauritsen. Og hvad vil du vurdere, Esben, med standardsituationer? Er det en af de bedre muligheder, det er bestemt Silkeborg har i dag for at score? Ja, også den Flinter, som har scoret i tre kampe mod Midtjylland, er stærk her, og det er også det, han har gjort tidligere. Den ryger hele vejen over i bagrummet. Og midtjyderne får afvist. Så hvis der ikke kun er det, der fører den ud af farzonen, tager Isuna med hans aflevering. Ikke præcis nok op mod Peter Andersson. Så i stedet for Torbjørn Holt, der prikker den fint til Jesper Bæk. Gode aflevering op til Morten Bæk Andersen. Det kunne godt blive sådan noget chill for god tid. Overlagt hedder det derfor. Kildrik og hjørnespark på ny til gæsterne. God positiv åbning af udholdet. Alt er i åbningsminuttet foregået på hjemmeholdets baneanlæg. Midtjyderne har samlet hele holdet omkring eget strafsparkfelt. Og den der giver et hjørnespark mere. Der var appeller fra de medrejsende Silkeborg-fans nede bag midtjydernes mål om, at der skulle have været hånd på bolden der, muligvis. Ja, der er faktisk allerede været 3 hjørnespark og 3 appeller i feltet for straffespark. Det er godt kommet ud af Havgård, som så lige må tage den med ro, i og med at der ikke rigtig er nogen spillere at kaste den frem til. I hvert fald ikke, hvis man vil lave en hurtig opstilling. Jeg synes, I snakkede om sol i Herning. Jeg sad også lidt på det. Nu har himlen altså åbnet sig en gang mere. Og lad os håbe, at det er bare en by, der driver over.
Dikov til Lauritsen. Sikkerborg ligger rimelig højt med sin baklinje. Peter Andersen får snittet den der fint videre til Duncan. Der ikke har fart nok i afleveringen videre til Jakob Poulsen. Så kommer der stadig for en Sikkerborg-omstilling mod Peter Andersen. Dækker sin bold godt, men ja, okay, så laver Isuna frispark, vurderer Peter Kærsgaard Andersen. Den så ud til at være god nok mod Peter Andersen, som sammen med de to andre nye i Silkeborgs startopstilling, Kilderik og Nørgaard, begge spillede med på reserveholdet, som mødte FC Midtjylland i begyndelsen af ugen, og øvrigt tabte 3-1. Det var positivt set med Morten Bæk Andersens øjne, fordi han blev nemlig scoret i den kamp. Og det er jo det, som angriber de lever af, det er jo at få lavet nogle mål. Så det kan være, at han også slår til i eftermiddag og scorer sit første Superliga-mål. Ja, han startede jo som første angriber i starten af sæsonen, men som du lige sagde selv, så har han ikke scoret. Og det er jo det drejer sig om, og det kan jo godt være, at det har hjulpet ham lidt at komme lidt ud og se tingene udefra. Morten Bæk, som havde masser af mål i oprykningssæsonen sidste år. Ikke nogen Midtjylland-spiller til at tage modsparket derfra. Jakob Havgaard Lauritsen holder den i banen. Den nåede så ikke længere end Dennis Flinta. Dikov. Hårdt engageret der af Morten Bæk Andersen, men han vil bare overblikket og hænder den stille og roligt tilbage til Havgaard. Ikke bund. Så sidder afleveringerne ikke præcis nok fra hjemmeholdets side. En af de ting, som Glenn Riddersholm har lagt vægt på, at man kan ramme Silkeborg på det hurtige pasningsspil. Det synes selvfølgelig så også præcist. Og så er det et højt pres på modstanderen. Man kan jo godt sige et eller andet sted, at midtjyderne jo nærmest løb Hobro over inden sidst, og man kunne da godt frygte det samme kunne ske for den anden oprykker her i eftermiddag i Herning. Sidst dog. Tilbage til Jakob Poulsen. Kommer meget let forbi Jesper Bæk, der Jakob Poulsen. Indlægget hætter væk af Torbjørn Holst, og så er det Morten Bæk. Det træk bliver for langt. De går samlet op for hjemmeholdet. Godt aggressivt pres derfra. Kilderik. Men også Emil Schiel var arbejdet tilbage. Men, ja, det var Emil Schiel, Og det var jo ret væsentligt, det der lige skete der. Fordi der vil de have mulighed for at bryde den gang imellem sikker, hvor Emil Schiel så det hurtigt. Men Jesper Lauritsen undervurderede virkeligheden situationen ret meget. Og det er bestemt noget, de kan gøre. Det vil jo virkelig være at ramme Midtjylland på egen medicin, hvis de kan stjæle bolden på tæt på midterlinjen og køre nogle hurtige omstillinger. Kommer godt tilbage for at redde Lauritsen. Bakgaard. Ud til Christian Bak. Der blev vankeskadet imod FCK i midten af august måned. Og en sulten Christian Bak, han er aldrig rar at spille over for. Sidste år, den bliver for lang, og vi skal have en modspark igen hos Thomas Nørgaard. Og der så vi tydeligt, hvor hurtig banen er nu, efter at det har regnet det meste af dagen. Og lige regnet mere nu. Og derfor så det kan godt være en fordel for Silkeborg, forstået på den måde, at de lidt længere dybe bolde, som Midtjylland godt kan lide at spille en gang imellem, næsten muligt at få styr på den her bane. Så det skal foregå på jorden, og det skal være kombinationer. Og der bliver jo altså naturligt stillet lidt større krav. Kilderik. Tilbage til Torbjørn Holst. Gammelby. Nikolaj Akker, der vender fint med bolden. Og indkast til Silkeborg. Bolden over sidlingen via Igbun.
at løbe på der for Morten Bæk. Fornuftig nok, at det går bare at sende den op på den ene langside. Så kommer der en ny af de her muligheder for Silkeborg til at få afleveret til langt indkast. Og det er altså et mandskab, som skulle sige gennemsnits højdemæssigt rager et pænt stykke op over, over hjemmeholdet. Der er flere strenge at spille på. Det bliver set fremme og jagter, men den kan Jesper Laursen stille og roligt følge ud over sidelinjen. Betuna. Så er der plads over i højre siden til Christian Bak. Vi kan se her på oversigtsbilledet, er måske det svært at se lige på tv-skærmen, men man kan se tydeligt der, at Silkeborg forsvarer med fem mand til start, midtjyderne er på bolden. Og det her var også et rigtig fint eksempel på, hvorfor Finn Riddersholm foretrækker Tim Sparv i nogle kampe, som de her. Isuna har mange ambitioner med bolden, men det bliver sjældent udført så godt, specielt når det er de lange afleveringer. Så det er vigtigt for ham i dag at holde tempo i spillet ved at hurtigt få distribueret nogle kortere bolde afsted til de bedre offensive kort, som Midtjylland har på central midtbanen med Jakob Poulsen og Peter Andersen. Det var sådan, da vi snakker med Klint Riddersholm, godt og vel halvanden time før kampstart, så var det egentlig meningen, at Tim Sparv skulle spille. Han er vendt tilbage fra det finske landshold med nogle ankelproblemer, men det var egentlig planen, at han skulle have en smertestillende indsprøjtning og så spille på den. Men der har man altså så alligevel måske valgt det lidt mere sikre og så taget Isuna med. Sidder jo et på bænken gør Tim Sparv. Den gardering, som man også har rent forsvarsmæssigt, hvis der skulle ske noget med enten DK eller Bangor. Det bliver lidt for snævert kombinationsspillet der fra hjemmeholdet. Den Petersen tilbage til Torbjørn Holst. Super stille og roligt, at Torbjørn Holst kommer ud af den der lidt giftige situation. Indlæg for Kilderik, men det savner præcision og bliver sikkert roligt pillet ned af Havgård. Kilderik ude på højre kanten, som også spiller sin første kamp i den her Superliga-sæson, præcis som målmand Thomas Nørgaard. Bangor. Så er noget løb på fra Sisto. Der var kommet godt i ryggen der på Nikolaj Ritter. Bakker i overlap. Sisto stadigvæk. Det var udfordringen, men når ikke forbi Nikolaj Ritter. Akker, det træk bliver for langt, og så piller Isuna. Bolden stiller rullet fra Silkeborg angriberen. Christian Bak. Tøvede han inde på stregen, Thomas Nørgaard. Poulsen. Isuna. Sisto. Ja, ideen er god nok, og så kommer Christian Bak jo alt for sent med den der takling der på Jesper Bæk. Jeg rammer bolden, kan vi høre. Han appellerer til Peter Kjærgaard. Christian Bak, men der var ikke noget for manden, der bestemmer. Og en advarsel til Christian Bak. Ja, det er da muligt, han rammer bolden, men ja, han Jesper Bæk klart, klart først på bolden, og så er det jo overstået, det der med at kunne gøre det, når den kommer videre på den måde. Så en tændt Christian Bak får et helt fortjent gule kort efter 12 minutter. Og slet ikke nogen grund til at sætte sådan i den der situation i modstanders strafspark. Ritter.
Uha, så er det Isuna, som der blev ramt lige på anklen der af Morten Bæk Andersen. Og derfor sparker Jakob Havgaard bolden ud over sidelinjen. Uha, det så ikke ret ud. FC Midtjyllands læste af på straks lov til at komme ind til at kigge på Isuna. Type, som der er mange, der slår sig på, men han får altså også selv sine trupper og har også haft sine skadesproblemer i Suna. Suna først på bolden, og Morten Bæk kommer ind og stempler ham på anklen, og spørgsmålet er, om han ruller lidt på anklen, eller det er bare slaget. Ja, så kan det godt være, at vi får Tim Spau lidt tidligere i aktion alligevel, men lad os se. Ser det ud, som om han er klar til at blive trukket på højkant i Suna. Han er også en hårdfør type, så der er nok ikke så meget tvivl om, at i hvert fald går ind og forsøger at fortsætte med at spille videre. Der ser nu også ud til at være i stand til at kunne gøre. Kaster sportsligt bolden tilbage til Jakob Havgaard. Sådan overlader til Christian Bak. Den rører hele vejen frem til Peter Andersson. Ja, tydeligt at se, hvad han gerne ville. Chippet ind over Nørgaard, det var også rigtigt nok til at starte med, men der, som vi ser, shooter den, og han kan ikke gøre det i første. Han har allerede set det der, Peter Andersson, og så er situationen overstået, og det er ikke muligt længere at lave det chip. Men der så vi en direkte angrebsåbning på Duncan, som godt nok ikke rører den, men løbet kommer bag ham fra Andersson fra andet geled, og det er giftige sager for Silkeborg. Første afslutning fra Midtjylland. Det skulle vel alligevel vende et kvarter på, godt og vel. Det er sig selv en lille overraskelse, men det er nok ikke noget, der får den store betydning i den lange ende. Christian Bak. Torbjørn Holstad kan hætte væk. Akker med Bankov i ryggen. Tager imod af Akker. Suna, der sparker væk. Mange nærkampe centralt på banen her indledningsvis, og det er Flinter, som der begår frispark på Duncan. Han når simpelthen for sent frem til bolden der, Flinter, og så er nødt til skubbe Midtjydernes angriber om kul. Modspark ind hos Thomas Nørgaard. Ja, han tager så den tid. Der skal til, at Thomas Nørgaard skulle lige have lagt bolden rigtigt, inden han tager udsparket. Thomas Nørgaard, der har været i Silkeborg siden sommeren 2013, hvor han kom fra Aarhus Fremad. Han har været tidligere i klubben, men han har så også lige haft en tur rundt omkring Skive. Christian Bak, den er forhold til Jakob Poulsen, kan nå den. Ja, i den her fase har de problemer med Midtjylland. De er enormt mange spillere ind centralt Silkeborg. 5 bagud og 3 på midten, så de har svært ved at finde afleveringer ind igennem Silkeborgs mandskab, og derfor forfatter de lidt til de her chip-afleveringer, som vi var inde på tidligt. Har en lidt større fejlmargen, og det ser man altså tydeligt nu. En stor spilprocent for hjemmeholdet, og Silkeborg har fået den start på kampen, de kunne håbe.
Som du selv sagde før, Jesper, ikke nogen skud på mål. Et halv fra Peter Andersen før. Og heller ikke rigtig anstøj til noget som helst. Så en god defensiv begyndelse for rækkens nummer 12. Men for dem, der har givet lytte, så har Glenn Riddersholm også udtalt respekt for Silkeborgs organisation. Og den har i hvert fald fungeret næsten til perfektion her indledningsvis. Torbjørn Holst. Fornuftigt på tværs til Gammelby. Ja, det er altså en risikabel dribletur, han ellers begiver sig ud på, det her Gammelby. Til Christian Bach. Pisto. Sisto hedder han, ikke Pisto. Her glemmer det Bjørne Sisto. Lauritsen lader den ligge til Ikun. Forbi to modstandere. Jesper Lauritsen tager over sig. Sisto, der ligger derinde. Men Torbjørn Holst offer sig og kaster sig ned og forhindrer, at det bliver til en afslutning. Første gang Midtjylland kommer rigtigt over kanterne. Egentlig så tror jeg, det er en dribling fra Sylvester Ikun, som ender med at være et perfekt overlap. Det der er en dribling, men Jesper Lauritsen overtager den, og det der er intelligent spillet af Midtjyllands venstre bak, men rigtig godt forsvarsspil, og det er jo det, der er godt for Silkeborg ind centralt. Når du spiller med tre midterforsvar, som de gør, når de forsvarer sig, jamen, så er der jo altså flere til at samle nogle bolde op, og her var det Torbjørn Holst, som rigtig fornemt kom på tværs. Men den måde er det rette og den rigtige måde at gøre det på for Midtjylland, sætte det op over kanterne. Og det var altså to indlæg fra Jesper Lauritsen fra begge ende af skalaen, kan man sige. En vildmand, som røg ud til hjørnspark bare minuttet inden han lagde det her fine indlæg, så skot tilbage mod Sisto. Gammelby. Ikke meget. I den pasning der fra Gammelby. ...60-40 i boldbesiddelse. De første godt 20 minutter i hjemmeholdets favør. De er også væsentligt mere nøjagtige med havleveringerne, FC Midtjylland, end gæsterne har været hidtil. Væk tilbage til Torbjørn Holst. Det er Akker, der prøver at løbe i ryggen der på Banggård. Lige ved at det lykkes. Torbjørn Holst sætter sig igennem Mesuna. Samler her op. Prikker den videre ud til Jesper Lauritsen. Der er slidt nedad til Peter Andersson. Så er det Daniel Pedersen, som lige rundet mand på midten. Tilbage til Gammelby, som har plads til at komme fremad på. Videre til Kildrik. Jesper Bæk. Flintan. Meget stillestående. Fornuftigt nok, det der Flinter. Jesper Bæk kikser skængel afleveringen. Hvis det var helt mod Akker, eller det skulle være helt ud til Ritter. Det skal da være usagt. Sidst du holder den i spil. Og så er der faktisk lidt færre røde trøjer tilbage på egen banehalvdel. Og se om de kan udnytte det. Men gider det! Ja, Jakob Poulsen med et fremragende forsøg, der lige snitter Torbjørn Holst på vejen. Ja, der stod han som forstenet derinde, Nørregård. Jakob Poulsen helt rigtig berøring frem i banen, sætter fart. Og den der, den har han altså
overhovedet ikke styr på derinde, Thomas Nørgaard. Men heldigt for ham. Og for resten af Silkeborg, jamen, så tager den vejen udenom stolpen. En fejl fra Dennis Flinta, som sætter det der op. Pionus Sisto sætter fart i bolden med det samme, og der viser de Midtjylland, hvad de kan få ud af Silkeborgs fejl. Første hjørnespark til hjemmeholdet. Jesper Lausen ligger den kort ind. God variant her. Afslutning på ny fra Jakob Poulsen. Sisto. Ja, det er smart tippet frem der mod Peter Andersen, og så er det Nørgaard, der bliver skubbet i ryggen inde på midten af Francis Dicko. Og Peter Kjærsgaard Andersen har korrekt flottet for frispark til gæsternes målmand. Han har flatter bolden der. Ja, det er alt for voldsomt af Francis Dicko, for den der har han styr på lang tid, inden han kommer ind i duellen der. Heldigvis på benene igen, Nørgaard. Det vil være en ærgerlig måde at starte sin Superliga-karriere, hvis vi kan sige det på den måde. Ja, genstarten. Genstarten. Men det er nok den bedste mulighed, han har haft for at virkelig få nogle kampe under bæltet, det her Thomas Nørgaard. Torbjørn Holst. Ritter når tilbage fra skærmet af for Sisto. Og indkast til Silkeborg. Og der er en ting, der undrer mig en lille smule, Hesten. Det er, synes man er vant til at se midtjyderne i et lidt mere offensivt pres, end det, som de har været. Ja, nu kommer der så en, der lægger lidt pres på Torbjørn Holst. Jeg havde egentlig forventet, at de var gået endnu mere frem og havde presset bagerste kæde hos Silkeborg, end tilfældet har været. Ja, men man kan også sige, at Silkeborg står med så mange mand tilbage, at pointen forsvinder lidt i stedet for, hvis de havde en masse offensivspiller. Der er ikke så meget at hente, der er ikke så mange mand, de kan få bag bolden ved en erobring, fordi Silkeborg nærmest har 8 mand bag den på alle tidspunkter. Mizuna forlænger. Flinta skal godt tage imod det der af Akker. Den var ikke læst at behandle. Skubbe ryggen på Akker her i Suna. Op og presse Daniel Petersen. Ja, de gør det ikke sværere, end det nødvendigvis behøver at være Silkeborg. Det er egentlig en meget god opskrift. Ritter. Christian Bach får taklet den ud over sidelinjen. Chef. Tilbage til Kilderik. Indlæg, som Jakob Poulsen ekspederer væk. Den der aflevering, navnligt på et så glat underlag, som er det, der spilles på, så shooter bolden, uanset hvor blødt den er spillet frem. Jesper Bæk tager chancen udefra, men ikke noget problem for Havgård, men befriende med en afslutning fra Jesper Bæk, som jeg kan gøre sig selv en lille smule historisk i Danmark i hvert fald. Han kan blive den første spiller, som der scorer. Jeg tror, det er 6 mål på udebane. Ja, 5 mål på udebane. 5 mål på udebane mod FC Midtjylland. Scorede sidst. De to hold mødtes hele 2 gange. Der skal vi tilbage til december måned 2012, altså da de mødtes her på banen, vel at mærke. Og Silkeborg vandt med 3 mål mod 1. Lauritsen.
Osasuna. Der piller for noget hånd på bolden, men det så ganske uforsætteligt ud. Christian Bak. Forbi Jesper Bæk. Sisto tilbage til Christian Bak. Der lige akkurat når holdt den i spil. Chance lever stadigvæk for midtjyderne. Frispark er Jesper Bæk. Imod Pione Sisto. Par meters penge uden for eget strafsparkfelt. Ja, der ser man forskel på de hurtige fødder og de lidt ældre fødder. Og det er... Det er noget giftigt noget ja, også. Ja, det er det. Navnet, når vi tænker tilbage på, at to af midtjydernes fem mål mod Hobro, de er netop beskuret på frispark. Jonas Sisto og Jakob Poulsen 2-1 hver. Ja, her er umiddelbart Jesper Lauritsen, som den ligger bedst til med venstrebenet. Og så vil vi igen se Midtjylland tage den her opstilling, som de timede perfekt i Hobro, hvor spillerne kommer løbende ud. Og på den måde prøver at distrahere Nørgaard i det her tilfælde. Peter Andersson står inde og vil løbe ud, så han ikke er i offside, når sparket kommer. Og det skal altså times lige så godt, som det blev i Hobro. Ellers så er han i en strafbar offside. Sisto eller Jesper Lauritsen bliver der. Det bliver Lauritsen, for lige overplaceret sin afslutning. Ja, der fik han i hvert fald have rakt ud efter sin første Superliga-scoring den her sæson af Jesper Lauritsen. Fem forsøg på mål har hjemmeholdet haft, men de har så stadig ikke ramt inden for målrammen. Flinta, sidste mand på den. Husk, der altså er mere Superliga-fodbold på vores kanaler den her eftermiddag. Brøndby FC Vestsjælland klokken 4. Skulle lige følge den her chance, så kan I nok selv læse ned i bunden af skærmen, hvad vi ellers har at byde på. En kæmpe mulighed i, at det er kampens største chance, som Peter Andersson får der. Men det er Kilderik, som er der kommer frem og får blokeret skuddet fra svenskeren. Duncan fikserer forsvaret ved inden centralt ved at hoppe over. Det er altså fornemt forsvarsspil, det er Sune Kilderik. Klart bedste mulighed til hjemmeholdet efter en halv times spil. Kilderik, der har været i Silkeborg siden 2011, men faktisk var ungdomsspiller her i FC Midtjylland. Han går til Italien og Sampdoria blandt andet. Sisto får ikke kraft op på indlægget. Ja, kraftsejler fra hjemmepublikummet for første gang den her eftermiddag. Der er ikke offside der på Sisto, som løber lige på rette tid. Men afslutningen lige på Thomas Nørgaard, som holder fint ved. God intelligent aflevering fra Isuna. Har læst banens hastighed, og den der skal han har mere ud af, Pione Sisto. Enten en bedre afslutning, eller få den ind i feltet til Duncan, som havde positioneret sig. Men vi nåede lige at få en statistik på skærmen med, at de ikke havde ramt inden for målrammen. Så kom der to forsøg, som der sad, hvor de skulle. Havgård. Den tager Federsholm elegant ned med brystet. Eller ned med brystet. Ja. Men han er rolig med fødderne ned i kassen, Havgård. Helt rolig på sin berøring og har nogle rigtig gode igangsætninger. Det er meget, meget vigtigt for Midtjylland. Frisbak igen til hjemmeholdet. Jakob Poulsen tager det hurtigt inden om Jesper Bæk. Christian Bak lige ved at komme igennem.
Ingen frispark til landføreren, og nu begynder det slå lidt gnister. Det er jo rart, når der er ekstra tænding på. Ja, Peter Kjærsgaard Andersen var ikke med på situationen. Og så får Flinta en advarsel for Brokser. Og bliver interessant at se først her med Christian Bach, for det ligner nu et frispark. Men der står han altså med ryggen til dommeren, og så er det rigtigt nok, at linjevogteren hjælper ikke, og så er det rigtigt nok, at Sylvester ikke kun laver et frispark i anden sekvens. Karantæne til Flinta, det er også noget muligt. Det er en tredje målkort i sæsonen. Det er en ærgerlig mand, og måtte undvære for Silkeborg. Især for sådan noget her. Hvis Dennis Flinta vil få en karantæne dag i løbet af en sæson, men det skal ikke være på grund af brok. Det er en dumhed af Silkeborgs anfører på dagen, og han er simpelthen for vigtig en spiller for Silkeborg til at lave sådan nogle ting. Præcis som Kilderik jo også en Silkeborg-spiller med fortid her i Midtjylland. Det var faktisk i Midtjylland, at han blev omskolet fra at være lidt mere offensiv. Det stillede jeg faktisk angriber nogle gange til at blive forsvarer. Ja, i sin helt unge dag. Brøndby var jo angriber, og også der han blev hentet hertil. Midtjylland som offensiv spiller. Duncan ud til Jesper Lauritsen. Sidste år vinder og drejer. Kommer godt tilbage forbi Gammelby. Der var for meget pres på sidst, hvis til slut til at han kunne få slået et indlæg også. Peter Andersen. Ikke bund. Godt forbi Ritter. Der var Jesper Bæk tilbage og får sat en ren skuldertakling ind. Men det foregår rigtig meget nede på den sidste tredjedel af Silkeborgs bane i øjeblikket. Der er lidt lagt tryk på nu fra Superligaens førerhold. Peter Andersen ind mod Duncan. Gammelby var det, som der fik ekspederet væk. Og ikke noget frispark i den der situation til Ritter. Peter Andersen med indlægger. Så er der straffespark. Nu det er Peter Kjærsgaard Andersen. Sisto væltede ham kul. Var det Gammelby, der var sønderen, eller? Og en meget, meget vigtig sekvens. Silkeborg vil mene, de bliver snydt for et frispark der, og der det er, frispark, er der også. Og så går han altså direkte op og assisterer det her straffespark, som er lidt sværere at se end det frispark, som jeg egentlig synes bliver begået på Nicolaj Ritter. Ja, jeg tror også, det var Kildrik, som der ja, må blive glemt for, at han river i Morten Duncan sidste. Rasmussen over for Thomas Nørgaard. Og den sidder stensikkert. Resultatet er en periode med rigtig fint pres af hjemmeholdet. Og møder sig i den her 6. scoring i alt af Morten Duncan Rasmussen. Første han sætter ind fra 11 meter pletten den her sæson, der er ellers været Sylvester Ikun, som der har taget en straffespark, som der har været dømt til FC Midtjylland. Patrick Senest mod Hobro. Det tredje i karrieren var det i øvrigt. Det første gang, han lavede på udebane. Det første, han lavede på udebane. Nu ser man kan følge op. Og lave, skal vi sige, lave en Ronaldo. Det er måske lidt meget for langt. Men der skal også lidt mere til ja, 2,5-3. Men det kan man godt forstå, at Jesper Søren ligger tilfreds med. Det var lidt hårdt for Silkeborg. Det var virkelig en hård sekunder der for udholdet, som virkelig gør ondt. Ja. Det er da ikke de pæste kloser, så bliver råbt fra Silkeborgs fans. Nede mod dommer Peter Kjærsgaard Andersen. Du er skøn. Hva? Du er skøn. Eller noget, der rimer. Sådan som jeg hører det, så er det ikke noget, som skal gentages. På den her frekvens i hvert fald.
Ja, altså et tæt kig på, hvordan det ser ud på topscorelisten i Superligaen. Med spilsommer Uffe Bæk. Bæk med 7 scoringer, som delt første, og så kommer Duncan, Martin Pusic og Igun altså med 6 scoringer. Hvad ændrer det her for Silkeborg, Esben? Ja, det ændrer jo, at de ikke kan... De har ikke noget resultat at forsvare længere, så de kan ikke spille så afventende og med så mange mand bag bolden resten af kampen. Men det er jo lidt historien om Silkeborg i år, at de scoringer, der bliver lavet imod dem, har jo... Vi skal se, om Jesper Lausen kan komme igennem der. De har jo i høj grad faldet i anden halvleg, når de har skulle ud og jagte nogle ting. Det er det, de har åbnet sig. Der er faktisk ikke... Det har ikke været så nemt at score mod dem, når de har været etableret, som de også har været her. Og det her, den burde ret beset jo heller ikke være sket nu, fordi der var ikke straffespark, og der var et frispark inden. Igbun. Sparte træk af Igbun, og en super afslutning. Kun takket være Dennis Flinders lyse hoved, at den der ikke smutter ind. Jeg ved ikke, om Thomas Ockerød havde noget i den, og så... Jeg ved sandelig ikke, hvad der skete. Ja, han stod ind i Duncan, eller hvad er det? Han løb ned af Peter Andersen, tror jeg. Var det Peter Andersen derinde? Der. Ej, okay. Og det er jo helt utilsigtet, men han har fået en hård start på sin Superliga-karriere. Genstart sin Superliga-karriere. Ja. Thomas Nørgaard. Anden gang, han er sådan lidt smågrog i slået gulvet. Men han er op igen og siger, han er klar. Så det bliver en... Jørgensbæs var igen igen. Nej, den gang bliver den smækket ind foran. Daniel Pedersen sparker væk. Og den der passerer både venner og fjender. Og går ud til et indkast til gæsterne fra Silkeborg. Ua. 11 kampe. Uden sejr er det, de kigger ind i øjeblikket. Vi var i optanken lidt inde på, at det er jo sket for Silkeborg tidligere i sæsonen 2001-2002. Der vandt man faktisk først i sæsonens 16. optræden, og alligevel så blev man op. Ja, og det er jo helt utroligt. Ja, det er utroligt. Det er helt utroligt, og det er meget, meget svært at se, at det skal kunne lykkes igen. Det er ikke noget, man vil råde holdende til at anvende den taktik i hvert fald. Fjerde Jørgensbak til hjemmeholdet. Vi havde en Jørgensbaks statistik, der havde 3-0 til Silkeborg efter mindre end 5 minutter at spille. Jesper Laursen over for at sparke ind af skruet. Han har også afleveringsmuligheden tilbage til Jakob Poulsen. Nej, det bliver en bold, der bliver smækket ind, og der er Thomas Poulsen, eller Thomas Nørgaard svært ved at nå frem. Ja, lå rigtig godt fra Jesper Lauritsen. Og det, der er han altså lidt heldig dernede, Thomas Nørgaard. Der ikke er en Midtjylland-pandebræs på for enden af det der hjørnespark. Det der er et frispark, Knudsen. Ja. Det synes jeg altså. Og det der er meget, meget svært at se, gang, at der skulle være en forseelse inde i feltet af Sune Kilderik. Armene ser ud til at være nede langs siden, og ser ikke ud til, at han river fat i Pione Sisto. Men dømt og faktum 1-0, det er, noget af et bjerg, både spillemæssigt og mentalt, de skal bestige nu i Silkeborg. Flinta. Akker. Tilbage til Jesper Bæk. Oh yes, han gratis chance der til Nicolai Akker! Nej, ja, det er jo den slags chancer, der skal scores på. Altså får de ikke meget større. Kommer lidt en tilfældighed, men... Det var sådan, at den ikke engang er tæt på. Nej, det er en skidt afslutning, og hvis man kan mundlæse Jesper Sørensen dernede, så siger han, hvorfor? Ja. Og han må jo, hvorfor chipper han? Og det kan man også undre sig over, at han vælger den svære afslutning, og ikke bare prøver at aflevere den forbi Havgård. Men en kæmpe chance, og det er jo
som jeg også var inde på, inden kampen gik i gang, nogle af de fokuspunkter. Kynismen, det er simpelthen det der. Altså her, der skal være målet. Der er slet ikke noget at hakke om. Hvis man vil have et resultat med som nummer 12 i ligaen mod nummer 1, så skal man score på nogle chancer, når man er alene igennem i feltet. En ny mulighed til gæsterne. Akker for at prikke den videre ud til Kilderik. Og det var nok ment som det skulle være et hårdt flat indlæg, ja, som han kom for dybt i. Og så advarsel på efterbygning til Francis Dickov, som kommer hårdt ind i en duel med Nicolai Akker her. Tredje advarsel i den her første halvleg. Christian Bach, den anden af de to tilbagevendte hos hjemmeholdet, har også fået gul, og så var der Dennis Plinter for et øjeblik siden. Pelle Andersson. Flinta. Hvis på væk. Okay. Plads ude på højre kanten til Kilderik Emil Schiel, som vi ikke har set meget til i den her første halvleg. Ellers Silkeborgs topscorer. Ja, men man ser ham ikke så meget andet, når han scorer mål. Han er en midtbanespiller, der ikke deltager super meget i opspillet, men har nogle rigtig gode positioner rent offensivt. Der tager Nicolai Ritter måske lidt på tingene, men det lænder med et indkast til Silkeborg. Der må vi køre på de sidste 15 sekunder af ordinære spiltid i første halvleg. Derudover så får vi et minut tillægstid for de skader, som der har været. Det bliver generelleret af fire dommer. Chris Johansen. Kilderik. En læg fra Daniel Petersen. Bangborg hætter væk, og så er der ikke nogen Silkeborg-spiller. Udenfor Midtjyderne straffesparkfelt til at samle returen op. Så sparker Daniel Petersen på Peter Andersson. Og han er jo lavet en lille smule af glas, svenskeren. Ja. Det så ikke så voldsomt ud, men jeg ved ikke hvorfor. Han er altså bare en type, som slår sig mere end andre. Man bliver altid bekymret, når det er knæet, han ligger og tager sig til. Også frispark i kategorien. Lysegul. Helt bevidst og ret kontant bliver han stoppet der, Daniel A. Pedersen. Kilderik følger sidste op fint til dørs. Og det var så det sidste, som vi fik i første halvleg her på MCH Arena. Et straffespark, som der nok skal blive diskuteret formentlig også af Jesper Simo og Esben Hansen her i pausen. Men først skal vi have en gang reklamer. Christian Bach, hvem synes du, der har været bedst i første halvleg? Synes jeg, vi har. Hvordan kommer det til udtryk? Vi har flere chancer, og vi er mest aggressive, og jeg synes, vi ser bedst ud. Dennis Flinta, synes du, det er fortjent, at Midtjylland er foran? Ja, både over. Altså, de har der mest spillere og mest chancer, men der er ingen grund til, at dommeren får dem i straffespark. Det er jeg lidt utilfreds med. Lad os da bare starte med at kigge på den situation, som selvfølgelig blev altafgørende for første halvleg og kampen indtil videre, nemlig en situation, hvor der måske ikke er straffespark. Hvad der sker? Ja, der er i hvert fald frispark der, og det bliver ikke fløjtet til Ritter. Og så går Peter Andersen ned og sparker den der bolden. Jeg kan ikke få øje på det, at der er straffespark.
forstår Dennis Flintas frustration, og jeg kan ikke rigtig, godt forstå, at han er utilfreds med det. Jeg kan ikke ligegyldigt, hvor mange gange vi ser det, ikke se, at der skulle være en ulovlig kontakt. Så er vi to, vil jeg sige. Det er voldsomt 10 sløje sekunder fra Peter Kasper Andersen. Men derudover, de har selvfølgelig som ventet været bedst, men ikke måske så meget bedre, end man umiddelbart havde troet. Lad os prøve at se nogle højdepunkter fra første halvleg. Ja, fordi Silkeborg står så dybt, som de gør, med mange mand. Derfor så har de svært ved at finde de her bolde lige igennem. Og der skulle vi... var det efter et kvarters tid, at det der, som ikke engang er et skud, bliver noteret. Og de havde problemer med at få de små sat i scene, og få de små afleveringer sat i scene. Og en af de her situationer her med Jakob Poulsen, som er rigtig, rigtig god for dem. Og de afleveringer ind centralt i mellemrummet, fordi der ikke er så meget mellemrum at spille i, havde de svært ved. Kæmpe chance her til Peter Andersen, som bliver forsvaret rigtig, rigtig fornemt af Sune Kilderik, og det var kendetegnende for hele første halvleg på Silkeborg. De forsvarede sig godt. Og så straffesparket havde jeg selvfølgelig ærgerlig måde for Thomas Nørgaard, den nye Silkeborg-keeper, bliver baseret på ord på ham. Hvad tænker du om de aktioner, han trods alt har haft? Jamen altså, der har ikke været noget, du kan sætte. Han har været lidt usikker i nogle indlægssituationer, men det er jo helt naturligt, at man lige skal finde sine fødder. Så har han fået et par på hovedet et par gange også, og det er jo lidt... En hård velkomst til en hårdere række, og sådan er det bare. Her skal de score. Akker skal score der. Og det kan der simpelthen ikke være to meninger om. Og hvorfor, spørger Jesper Sørensen. Det er et godt spørgsmål, fordi man står lidt på tænker det. Hvorfor den afslutning? Ja, det er jo fordi, at der ikke er så mange, og han er usikker på, at det ikke ligger sådan på ryggraden at score. Duncan, jamen han ved bare, hvad der skal ske, når han får den. Og det er jo forskellen på angriber og forskellen på momentum. Og det har ingen fra Silkeborg, slet ikke Nikolaj Akker. Hvad tror du, vi vil se i anden halvleg nu? Fordi nu er de selvfølgelig nødt til at komme frem, og det vil jo alt andet lige give masser af plads lige pludselig til Midtjylland nede i baggrunden, ude på fløjene, som du sagde, de skulle være meget opmærksom på Silkeborg. Ja, det er det, der har været gift for Silkeborg. De har, ud af de 15 mål, de har fået imod sig inden dagens kamp, er 12 af dem lavet i anden halvleg, primært når de skulle jagte nogle resultater, som de ikke havde. Og det er jo problematisk, og det kan det også rigtig i endnu højere grad blive i dag, når de er bagud og ikke kun uafgjort, som det har været nogle af de andre gange. Så jeg kan næsten for dem, du tror ikke rigtigt, at den her FC Midtjylland-sejr, som det ligner lige nu, kommer i fare? Jeg synes ikke. Jeg synes, det var en Midtjylland-sejr, inden vi gik i gang, og den er tydeligere nu. Absolut. Ærgerligt, at du er mindre for Silkeborg selvfølgelig med det her straffespark. Nå, vi har en anden halvleg, der venter, og lad os se, hvad der sker i den. Vi ses lige efter en omgang reklamer. Velkommen tilbage til MCH Arena i Herning, hvor FC Midtjylland er foran med 1-0 efter de første 45 minutter imod Silkeborg. Og skulle vi ikke lige gå en tur ned på sidelinjen til Simon Jørgensen og høre, om han kan få ud af Jesper Sørensen, hvordan at gæsterne kan forvente det. Ja, Jesper Sørensen, hvordan vil I gribe anden halvleg an? Vi skal være lidt dygtigere til at spille ud af det første pres. Der bliver lidt for stor afstand op til Morten og Nikolaj, og der skal vi være bedre til at komme op og understøtte den bold, der bliver spillet op til dem. Og må jeg så også lige høre dig, hvordan ser du situationen med straffesparket? Jeg ser det ligesom alle andre på stadion, på nær en mand, at der selvfølgelig ikke er noget. Jeg synes, det er ærgerligt, at der er en spiller, der bliver belønnet for at forsøge at snyde sig til noget. Sådan er fodbold. Dommeren bestemmer. Hvis han siger, der er straf, og han er den eneste, der kan se det, så er der straf. Tak for det. Ja, var der ganske klar i spyttet, må man sige. Præcis som I var oppe i studiet, Esben. Så han har sagt, at jeg ikke hørt det sidste for den kendelse, Peter Kjærsgaard Andersen. Men det er historie. Nu står FC Midtjylland klar til at give bolden op til de sidste 45 minutter. Ingen indskiftninger her i pausen fra de to mandskaber. Og skulle vi ikke lige hurtigt skynde os ned en gang til på sidelinjen, for jeg kan se, at Glenn Riddersholm han er også ankommet nu. Ja, Glenn Riddersholm. Der har vel ikke været meget, der skulle ind og stande, halvleg? Nej, altså, der er en masse ting, vi synes, vi gerne vil gøre bedre, og det er lidt det her, som sker i slutfasen, hvor jeg ikke synes, vi er disciplineret nok og begynder at tage lidt let på returløb, og det må man ikke mod et hold som Silkeborg. Vi skal blive ved med at holde initiativet i kampen, og så er vi sikre på, at det falder ud til vores fordel, men det handler om hårdt arbejde af de næste 45 også. Held og lykke. Tak. Ja, det kan man i hvert fald altid være sikker på, at man får fra FC Midtjylland har hårdt arbejde. Den har han fået banket godt ind i hovederne på sine spillere, Glenn Riddersholm. Målspark nede hos Thomas Nørgaard. Den sender han ud mod Kilderik. To omgange får han lagt den frem til Morten Bæk Andersen. Akker, gode første berøringer her fra Silkeborg. Lidt mere fart skulle der måske have været i den sidste aflevering fra Jesper Bæk. Ritter sætter lige Christian Bakke af. Svært med at komme på skudhold har han til gengæld Ritter. Der var
mange sorte trøjer foran ham. Indlæg fra Kildrik, de går her der væk. Silkeborg holder presset. Emil Sjæl. Lige ved at komme forbi Lausen. Ja, det lykkes faktisk at få lagt en fornuftig bold ind mod forreste stolpe. Igen så er Silkeborg, der samler returen op. Og så bliver den sparket væk af Peter Andersson. Flinta på tværs til Torbjørn Holst. Jesper Bæk. Ritter. Godt defensivt arbejde af Sjæl Vester. Ikke bund. Er du enig med Jesper Sjæl Vester i det, som han sagde, der var stor afstand mellem de to forreste og så resten af holdet? Ja, men det synes jeg jo, har jeg jo også set som lidt en bevidst defensiv måde at gribe tingene an på, fordi Silkeborg har jo ikke så mange af de her igangsætninger, hvor de frit kan spille bolden ud. Det var lidt det, han snakkede om. Primært, når de får den, så er de jo i mange mand defensivt orienteret, og der er det altså bare svært at spille dem fremad. Så er man nødt til at spille de her lange afleveringer. Det er næsten for meget at bede af de centrale midtbaner, at de kommer derop, hvis de også bliver bedt om at stå langt tilbage. Så det er en svær øvelse. Der kommer frisparket, som Havgaard får bokset sådan nogenlunde væk. Og så er et forsøg på stolpen derfra, Jesper Bæk. Der var han ved at blive historisk. Ja, tak skal du have. Så tæt på, som man kan komme. Den havde jeg svært ved lige at se blive farlig. Ja, og store problemer egentlig for Havgaard, får den ikke langt nok væk. Men den der er da utrolig farlig. Godt lavet af Jesper Bæk. Ja, det er den slags marginaler, som Silkeborg skal have på sin side, hvis de skal hente noget i eftermiddag. Midtjyderne har jo gjort en rent bord i de fem første hjemmekampe i sæsonen, og faktisk vundet 7 af de sidste 8. Så det er virkelig blevet et fort, som mange trænere jo taler om, når deres holdspiller på hjemmebane, MTH Arena for FC Midtjylland. Ikke bund. Jakob Poulsen holder godt ved. Duncan. Ja. Så der stikker videre til Peter Andersson, der lå bag ham. Ja, hvem skal gå til Duncan? Pussy situation også. Duncan næsten heller ikke kan tro sine egne øjne. Der er ikke nogen Silkeborg-spillere, der løber mod bolden. Til for er det Nikolaj Akker den anden vej. Det er synd, han ikke slår afleveringen. Der ligger to mænd herude på højre kanten fra Silkeborg i fri position. Christian Bak. Overlader til Igbun. God aflevering tilbage til Christian Bak. Han får lidt for meget. Og så godt noget til Mås Bak. Gamby. Er så glad. Morten Dick Andersen tog lige Bakbo med i faldet. De går ud til Jesper Lauritsen. Sidste år. Esuna har orienteret sig og set Christian Bakke er fri ude til højre. Igbun løber dybt lige ned af linjen, men kommer ikke forbi Torbjørn Holst, som har spillet en god kamp i forsvaret for gæsterne. Ja, det har han nemlig, og det er en rigtig god nyhed for Silkeborg. Han har været ude længe, har selvfølgelig spillet nogle kampe, men har ikke vist det niveau, han har i dag. Hvis vi står simpelthen Peter Andersson og Sisto, så er der slående ud med Midtjylland-briller. Og han er på sit højeste, Torbjørn Holst, en rigtig god midterforsvar. Dem har de egentlig nogle stykker i Silkeborg.
os ned. Christian Bak. Samtlige Silkeborg-spillere kastede kort til Isuna efter at have tørret bolden af og lagt den til en, der skulle smække sig ind på strafpletten. Christian Bak. Han har Isuna liggende bag sig. Isuna med afslutningsmulighed, men det er alt for pænt. Det skud, som han får sendt afsted. En blød inderside derfra, Isuna. Så kan det være, at vi får et af de lange indkast. Nu er der i hvert fald ikke rigtig nogen at kaste kort til for Christian Bak. DK står klar til at skulle forlænge igen. Det er den kort variant. Det kan være bolden til, men er så glad, at han ikke kan kaste den helt ind, Christian Bak. Peter Andersen tilbage til Lauritsen. Ligund. Fri af Kilderik, og så frisk forsøg der af Silvester Ligund. Han er også et pænt stykke forbi Silkeborg-målet. Ja, han bliver på om Kilderik. Selvom det er en fin vending der, så holder han fast. Silkeborgs nummer 13 og får lige nøjagtigt generet. Ligund så meget, at det der aldrig bliver farligt. Sidst, men der er ikke nogen medspillere, som der kunne nå at løbe i dybden på den. Skubber ryggen af Bangård på Morten Bæk Andersen. Ja, vi skal lige have flyttet bolden tilbage til der, hvor frisparket er begået. Beordrer Peter Kjærsgaard Andersen. Første gang, at han dømmer ja, i Herning i øvrigt præsenteret som Superliga-dommer Peter Kjærsgaard Andersen. Skal vi se, den der ligger rigtig godt til Sili! Ja. Afslutningen lige på Jakob Havgaard, som også reagerer fint, og så er det Akker efterfølgende i to store chancer til Silkeborg. Kilderik smider den ind. Skal vi have en tredje mulighed også? Der flagrer han noget vildt der. Havgaard, og så ender bolden et pænt stykke forbi mål. Men jeg skal da love for, at Silkeborg de startede fint offensivt med nogle rigtig nærgående forsøg. Super indlæg af Bæk, som chipper den der rigtig fint ind. Og der viser han lige nøjagtigt, hvad det er, han er så god til, min sjæl. Positionerne i feltet. Og der skal han score. Det er chance nummer to, hvor Silkeborg skal score for at få noget med herfra. En kæmpe mulighed. Og alle andre steder end der, hvor han rammer på Jakob Havgaard, så er der altså mål. Og der er sket det for Midtjylland, som Glenn Riddersholm har snakket om, at han ikke ville have, der skulle ske, og som han synes, der er sket lidt. Slutningen af første halvleg tager lidt for let på det. Og så et hold, der dropper et par procenter, og det andet hold, der modsat for dem, jamen så tipper det altså, og sådan er det i Superligaen. Ja, nu kan vi tage den store chance til Nikolaj Akker i første halvleg. Forsøget på stolpen fra Jesper Bæk, og så det her hovedstød fra Emil Schiel og ligger oveni. Og så kan vi spørge, hvad har FC Midtjylland egentlig haft ud over deres scoring? På den baggrund havde det måske ikke været helt urimeligt, hvis Superligaens bundprop i øjeblikket var på omgangshøjde med Superligaens nummer 1. Han scorer ikke basis. Målspark ind hos Thomas Nørgaard efter hovedstøds forsøg fra Duncan. Godt indlæg af Christian Bak. Flinta. Gamby får lagt den videre op til Kilderik. Nede fra sidelinjen om, at Christian Bak er på vej ud af matchen. Jeg synes også, at han løb rundt og trak lidt på den der ankel, yeah, som har holdt ham ude i næsten 2 måneder.
Bitter. Rykker så fint fri, det er Christian Bach. Godt indlæg også. Akkers får ikke rigtig ramt på den. Morten Bæk. Og de er rigtig mange røde. Med frem og så en nyt nærgående forsøg dengang fra Danny Petersen. Og der er også en pointe i det. Christian Bach humpet lidt tilbage. Han har selvfølgelig siddet ud et stykke tid med den knæskade, han har samlet op i parken. Men han så også ud, som om han måske har fået et træl over og humper lidt på det højre ben. Og så har han altså været lidt det kunne være et farelement for Midtjylland. Han har et gult kort, hvis han fik et til, og han var nødt til at satse, så er der noget, der kan tippe kampen til Silkeborgs fordel. Så på alle parametre fornuftigt at få Andre Rømer ind og spille den sidste halve time. Andre Rømer, som der har vikarieret så fint på pladsen som højreback, mens Midtjyllands anfører har været skadet. Og som Glenn Redersholm jo også sagde i interviewet op til kampen, at det havde ikke været nogen let beslutning at skulle fortælle Andre Rømer, at han er så måtte vige pladsen i eftermiddag. Men det er jo kun et spørgsmål om tid. Christian Bach er jo plus 30 og lidt mere, og er jo også lidt skrøbelig. Vi har altid i løbet af en sæson nogle sygedage, så Andre Rømer skal nok få sin kamp. Så lige før, at sidst du fik spillet Peter Andersson fri. Fint start, vi har fået på anden halvleg. Godt underholdning, som jyske naboer giver det fremmødende publikum. Det er godt taget med. Jesper Bæk forsøger at tippe frem til Akker. Og den er centimeter for langt til, at Akker kan få prikket den. Og det der lidt diffuse begreb momentum er jo noget, man virkelig kan se nu. Silkeborg har fået færden af noget. Og så ruller angrebene bare lige pludselig nedad mod Midtjyllands mål, hvilket er noget, de havde utrolig svært ved i første halvleg. Lige pludselig så er afstemtheden på plads mellem kæderne. Man tør gå lidt længere op og modtage bolden, som vi ser her fra Emil Schiel og Jesper Bæk i nogle situationer. Og så glider tingene bare bedre, og det er ikke kun noget, man kan ændre rent taktisk. Det er også en fornemmelse på banen. Fint tekniske ting på først Peter Andersson og siden Sisto. Gammelby får prikket den ud over målingen til Jørgens Bak til hjemholdet. Og der ligger Midtjyderne op til en kort variant, hvis han havde skønt sig lidt til Jakob Poulsen, der har overtaget anførbindet til efter, at Christian Bak gik ud. Så kunne han have spillet den tilbage til Jesper Lauritsen. Jørgens Bak i anden halvleg. Det femte i alt til Midtjyderne. Går Dikov, som er der kom flyvende derinde foran. Og Morten Bæk får afværet, kommer godt op der, Silkeborgs angriber. Fordi der var en flyvende Dikov, som du sagde, der kom bravende bagved. Spark af André Rømer der på Nikolaj Ritter. Også to spillere, som der kender hinanden her fra FC Midtjylland, hvor de var sammen på akademiet. Gammelby på tværs til Torbjørn Holst. Videre til Ritter. Ja. Ikke uheldig at få den her med der, Ritter. Ups! Frisbak til Silkeborg. Og så en lille glidetur der til Peter Gersgaard Andersen. Og meget, meget hurtigt op igen. Det skal jeg love for. Rigtig nok set frisbak, rigtig godt set. Bolden er egentlig væk, men for sent snap er gået af Sylvester Ikund. Der skal tage Jørgens Bakker, ja, ser det ud til. Det må vi lige høre Simo, om det er noget. Man lærer på dommerskole at komme så hurtigt op, når man gider.
Vetter. Prøver at spille den i dybden til Jesper Bæk, tror jeg det var tanken, men han bliver sønnet til jagten. Og så kan midtjyderne måske starte en opstilling sidste år. Ikke bund. André Rømer med godt indlæg. Ja. Både sidste år og Peter Andersson havde ellers gode muligheder for at kunne nå den. Bankborg på tværs af området. Peter Andersson for at komme op af Gammelby. Og det der er faktisk Silkeborgs indkast. Ja. Der er chancet han af Jesper Lauritsen. Ja, så mærkeligt ud. Ja. For simpelthen taget en for dårlig berøring, Lauritsen. Det er jo, hvad der sker. Oh ja, den kikser Diko, og det giver Monbæk Andersen muligheden for at gå direkte mod mål. Ja, han skal gøre det selv, der er ikke så meget støtte. Nu kommer der flere røde trøjer op i feltet. Monbæk Andersen, ja, nu tager det måske noget for lang tid, for der er også rigtig mange midtjyder med tilbage at forsvare. Che. Og Jørgens Bak til gæsterne. Første hjørnespark i, ja, godt og vel 55 minutter, som de får her af Silkeborg. Emil Schiel smækker den over i bagrummet. Han får alt for meget ritter. Holder den inden, man taber den så en lille smule udnødigt ud over sidelinjen. Ja, det er måske mere kvalitet på hjørnesparken, end det, som Emil Schiel leverer. Lille kig på boldbesiddelsen. Sidst vi havde den statistik fremme, så havde den 60-40 i Midtjyllands favør. Ja, det er jo meget godt i tråd med det, vi har set i anden halvleg, hvor Silkeborg har været mere på den og har gjort noget mere med den, end de gjorde i første halvleg. Fint ting at rømme. Sidst om. Der var ikke plads ned ad linjen, så må man jo tage en anden vej. Jakob Poulsen videre til Isuna. Stadig Isuna, Isuna! Nærgående forsøg af FC Midtjyllands lille veganer. Ja, lidt tilfældigt, at den lander hos ham i anden omgang, men derfra var der ikke noget tilfældigt ved det. Målbevidst gik han efter den afslutning. Og de mangler at blive lidt farlige her i anden halvleg. Midtjylland har ikke rigtig troet Silkeborgs mål. Esuna har kun scoret 4 gange i Superliga-sammenhæng. Det første mål, han scorede, det var faktisk netop imod Silkeborg. Der skal vi tilbage til 2010 for at finde det mål af Isuna. Vi skal jo også tilbage til samme år for at finde sidste Midtjylland sejr over Silkeborg. 27. november 2010. Og datoen, hvor midtjyderne høstede 3 point. Og hvor Martin Albrechtsen og Jonas Boring var målscorer, så ved man, at man er lidt tilbage i årene. Og så i tiden har stået lidt mere stille for Silkeborgs vedkommende, for det var Frank Hansen, der altså sad ude med skade. for gæsterne, som er der scorede Silkeborgs mål. De har mistet grebet om kampen i Midtjylland. Silkeborg har tiltvunget sig det. Og som vi taler om indledningsvis i fokuspunkterne inden kampen, så er det nu, de skal slå kapital af det, Silkeborg. De skal
lave mål i deres gode perioder, og det har de en af nu, altså en god periode. Akka. Fint skifter over til Ritter. Jesper Bæk. Tilbage til Ritter, og der er så vinket for offside mod Jesper Bæk. Den der røg faktisk ud af stadion, den bold, så vi må have fat i en anden. Og så har vi Francis Dicko siddende. Ja, han har taget sig til øjet, efter han fejlbedømte en bold herude ved sidelinjen. Og gået og prøvet at få... Ja. Jeg kan ikke se. Det er jo lidt problematisk. Ja. Det har han jo ret i. Jeg ved ikke lige, hvem der var, der sagde det, men det er jo i hvert fald logisk nok, som du selv siger. Hvad gør han med det? Den redder sådan. Ser han lige tiden anden, eller? Misvidderne i hvert fald midlertidigt den mand i undertal. Så må vi se, om der bliver reageret dernede. Tim Spau, kan jeg se, har taget træningstøjet af. Ja, så vil man sikkert spille Isuna nede i midterforsvaret, fordi midterforsvaret er jo ikke noget, de samler på lige nu i Midtjylland. Jim Larsen er ude og... Nej, ja, Tim Spau kan altså også bruges dernede. Jeg siger, han rammer nok også lidt mere op i Suna. 154 cm. Men han har vikarieret der før i Suna. Ja, det er rigtigt. Og det kunne være en idé at måske få Tim Spau ind på en central midtbane til at være lidt mere boldførende. Sæt tempoet i kampen, som Midtjylland har brug for at få gjort nu, for lige nu... foregår det på Silkeborgs præmisser, og Midtjylland har slet ikke styr på den her kamp med bold. En frustreret Francis Dicko prøvede at sparke til en stol, men han ramte ved siden af. Det siger vel meget godt lidt om at den ikke er helt god med synet. Det er jo selvfølgelig også enormt frustrerende for Francis, som jo godt ved, at han har lidt en reservechance, og så ikke kunne spille igennem, når han endelig får chancen. Sidst du kom ind og fik kantet Jesper Bæk. Og så kommer indskiftningen af Tim Spau. Og så på de næste sekunder så vise præcis, hvor at Tim Spau skal placeres. Altså, ankelproblemer. Og spiller på smalstillende Tim Spau. Men også en rutineret herre. Han spillede 100... Ja, han spillede samtlige minutter, hedder det, for Finland i deres landskamp mod Grækenland og Rumænien. Så der er måske ikke noget at sige til, hvis han er en lille smule slidt. Ui, ja, så var det Akker, der var tæt på at kunne få dirigeret det der frispark ind. Det er fint, det der Jesper Bæk. Får den tilbage fra Daniel Petersen. Læg med venstrebenet. Ja, det fik han ikke ramt ordentligt, Jesper Bæk. Og Lauritsen sparker ud til en kast. Kilder ikke kommer frem for at kaste. Langt er det nok tanken. Der er blevet taget et pænt tilløb. Poulsen, og det går ud til et indkast mere. Helt nede ved hjørnefladet. Det kommer bedre ind denne gang for Kilderik, men der er for få sikre spillere ved forreste stolpe. Og Sisto får et indkast med sig. Ja, optimalt. Den situation. Optimalt, ja. Det så ud som, at Spau han er gået tilbage i midterforsvaret og overtaget pladsen fra Dicko. Ja. Der laver frispark. Og det kloge ved det er jo også, så nøjes man jo med kun at rokere på en position, og det er jo nogle gange at foretrække. Kildrik på benene igen. Det er lige ramt af en albue fra Igbun.
Torbjørn Holst. Besked om, at årsagen til Dico måtte gå ud, var, at han fik et slag og så dobbelt. Jeg ved ikke, om man ikke kunne se, men han så dobbelt. Det er jo selvfølgelig heller ikke nogen fordel. Robert Skov skal på banen, og det bliver i stedet for Nikolaj Akker, som har haft sine muligheder den her eftermiddag. Ja, det må man sige. Har vel ret beset at tænke over et par store afbrændere, når han lægger sig på koden i nat. Ind med 18-årige Robert Skov, som har været med at spille nogle U19-kampe for Danmark. Fire gange, han kommer ind fra bænken den her sæson, Robert Skov. Morten Bæk Andersen. Og Jørgens Bak til Silkeborg. Og så kommer Torbjørn Holst med frem, så kommer Flinta med frem. Og det skal vel også snart være for Silkeborg. Den ligger meget tæt på mål. Havgaard kommer fint frem og får bokset væk. Han var noget trængt der, Havgaard. I Midtjylland-målet, Gammelby. Kildrik. Jesper Laursen, der lige pludselig ligger over i den forkerte side, så at sige. Meget fornuftigt af venstrebanken og bare lade den løbe ud til et indkast. Eller hurtigere. Han har den der. Havgaard får også bokset væk ved første stang. Godt momentspil. Havgaard, som er jo holder den tidligere Silkeborg-kipper Lasse Heinze ude fra holdet. Hurtig ryggen her på Peter Andersen og frispark til hjemmeholdet. Der også vandt en hårdt tilkæmpet hjemsejr senest, da de slog Vestjylland med 1-0. Yes. Men det er jo sådan nogle sejre der, som du selv siger, der vinder trofæer, og kan man holde ved her tiden ud? Så kommer der nemlig også nogle kampe som Hobro, hvor det hele forløser sig. Men alle hold, der kommer her, vil jo være ekstra opmærksomme, fordi at de spiller mod Superligaens suveræne førerhold. Så der er ikke nogen nemme point. Men en sejr, ja, det vil faktisk bringe Midtjylland 7 point foran nummer 2 i tabellen. FC Nordsjælland er jo tabt i går. Og Flinta, som der fik ramt der på Peter Andersen, ja. Og så bliver der budet, fordi Silkeborg spiller videre. Peter Kjærsko Andersen der. Og fløjt af, så vi kan få tilset svenskerne, og det er også noget, som man skal. Så snart der er hovedskader. Hovedskader, ja, det er også en voldsom takling. Og det store problem her er, at Peter Kjærsko Andersen ikke ser det der, for som vi ser på billederne, så står han jo og kan se det hele. Ja. Og han har gult i forvejen, Flinta. Og han burde have haft lidt mere her, og det er simpelthen utroligt, at dommeren ikke ser det der. Og igen, man har nogle både linjevogtere og fjerdommere, som også kan hjælpe til med at se det der. Det er da ubegribeligt, at ingen af dem ser det. Ja, det er Glenn Riddersholm dernede og bokser til fjerdommer Chris Johansen. Hvis ikke jeg hørte det ikke, så sagde han et eller andet med, at han har udsigt på første række til situationen. Ja, det er han også helt ret i, Glenn Riddersholm. Fordi når spillerne skal beskyttes i de situationer her, for han bakker ind og kan jo ikke se, hvad der sker bagfra. Så man kan ikke bare løbe ind i nakken med en albu og slippe fra det. Og her bliver der ikke engang dømt med frispark.
i gang igen. Jakob Poulsen der sparker den tilbage til Thomas Nørgaard. Vi har også fået Peter Andersen i aktion på ny. Han ser skidt ud, Mundbæk. Ja, det skal jeg sandelig lige love for. Ja, det lyder som om, at han kommunikerer i hvert fald. Det er altid noget. Det er aldrig rart, når man ser spillere blive liggende på den måde, som han gjorde. Jeppe Ilum står klar nede på sidelinjen. Det gjorde han altså i forvejen. Ja, han bliver lige ramt på tændingen, ser det ud til Morten Bæk Andersen. Og igen en albu her fra Tim Sparv, men lidt anderledes af det her, fordi han kan jo netop ikke se Morten Bæk, og naturligt, at man bruger den der til at få styrke fremad. Men det gør det jo ikke mindre en dag. Nej, jamen det er Jeppe Ilum, så kan man jo sagtens forestille sig, at det alligevel var Morten Bæk Andersen, som der stod til at blive udskiftet. Han har vist ingen grund til at løbe yderligere risiko ved at lade Morten Bæk Andersen fortsætte. Jeg spejder ned på sætningen for at se, om der kommer en indskiftning. I hvert fald se, at midtjyderne gør klar til en indskiftning. Guadata så klar til at skulle ind. Ja, ind kommer Jeppe Ilum. Og vi skal have et dommerkast. Og Midtjylland de skifter op. Peter Andersen ud, den anden, som altså har fået en på hovedet inden for de sidste par minutter. Han klappes fra banen. Og Urania, som kommer ind, kan jo lave mål. Klappes fra banen med hjemme på publikum, skulle jeg til at sige. Og så havde han Urania og ikke Urania, som jeg tror, jeg ville sagt. Og det er jo en lejesvend fra russiske Kuban Krasnodar. Kostarikaner, som der spillede VM. Faktisk var med i fire kampe. Uden at få scoret. Ja, det passer vist ikke. Han scorede vist. Han var med i fire kampe. Jo, han scorede mod Uruguay, var det. Hurdana. Det er sådan lidt specielt ved ham. Det er, at han har været snart fire år i europæisk fodbold, men ikke scoret et mål på klubplan. Nej, men han har set farlig ud, og han har været en instant impact-spiller for Midtjylland, når han er kommet ind. Fik et straffespark mod OB til allersidst, som gav en sejr. Og er meget lidt upræcis aflevering der fra Urania. Og er meget livlig og en klar offensiv indskiftning, og interessant at se her med 10 minutter igen, når man fører 1-0, at man vælger at gå efter det på den måde. Kunne også have erstattet Peter Andersen med Christoffer Olsson. Sidste år. En dribletur lige før det lykkedes til slut, så var det Nicolaj Ritter, der fik bremset fremfarten. Christoffer Olsson, den unge lejesvend fra Arsenal, som vi ikke har set på banen endnu. Meget, meget spændende spiller, og det er jo virkelig kendetegnende for Midtjylland. Det er jo en enormt stærk bænk, der sidder derude. Det er et kunststykke for Glenn Riddersholm at holde alle skarpe og holde alle tilfredse i en periode her, hvor alle vil være med, og alle har lidt berettigelse til at spille. Brøndby FC Vestsjælland senere i dag over på Kanal 9. Vi starter transmissionen kl. 4. Så er der jo europæiske lækkerier i aften kl. 20.30. Og så husk den næste Superliga-kamp, som du kan se her på kanalen. Det er Randers mod OB næste søndag. Nu skal vi først have fordelt pointene i Herning i eftermiddag. Masser af plads pludselig på Silkeborgs bane, og det er sådan Duncan! Mislykkes fuldstændig med første berøringen. Det er kampens egentlige målscorer.
det var altså en stor, stor chance, som han får spillet der, Morten Duncan. I bund. Tilbage til Bangård. Sisto. Udana. Ikke bunden videre ud til Jesper Lauritsen. Lægget tager på Kilderik. Begynder at virke træt nu, Silkeborg-spillerne. Det er 10 minutter igen. Ja, igen, så må vi bare sige, at vi har højt kapitaliseret i den gode periode. Og så er det umådeligt svært. Lidt større afstand er der pludselig til Midtjyllands spillere. Det afspejler sig i, at der er noget bedre præcision i pasningsspillet nu. Hvis det her holder hjem, så vil det være en lettet Glenn Riddersholm, for kontrol har de altså ikke haft i anden halvleg med Midtjylland. Fra en ellers... Og så vil han også få begravet et spøgelse selv, ja, Glenn Riddersholm. Han har faktisk ikke slået Silkeborg som træner. Det eneste hold, han mangler at besejre. Ja, de Superliga-hold, han har mødt, det er jo rigtig rart at få det. Det er spøgelse vasket væk. Eller skræmt væk. I syvende forsøg vil det blive... Og det er jo helt utroligt. Helt utroligt, ja. Dampy. Pasning til Daniel Petersen, som der så laver en svinstreg, synes jeg. Han havde ikke en chance for at nå bolden, tager i stedet for benene på Jakob Poulsen. Så skal vi have Nikolaj Kølert på banen. Det bliver stedet for Kilderik, som egentlig har leveret en fin præstation, synes jeg. Ja, på han var selvfølgelig den, der begik straffesparket, men det var nu nok mere uheld, end... det er stadig dårlig aktion for Silkeborg-spilleren. Godt brugt af Torbjørn Holst. Så er Isuna, der kommer for sent. Og en advarsel på vej til ham. Og Peter Kjærsgaard Andersen. Ja, nu havde de ellers lige fået udskiftet de to spillere, som der havde gult. Christian Bakker, DK. Vi så også noteret Isuna. En gode kort i sæson til ham. Og det kan der vel egentlig heller ikke indvendes noget mod. Med frisparket. Ingen problemer for Havgård. Så hurtigt udspark op mod Udana, men den har Gammelby fuld kontrol over. Skov. Han smutter lige akkurat mellem benene på Duncan, den aflevering for Gammelby. Torbjørn Holst.
Den har ikke været ude, selvom der bliver piftet godt over på langsiden. Flinta. Skov må have lægget den tilbage til Jesper Bæk. Altså, Dennis Flinta flyttet med frem. Jeg ved ikke, om han så skal ligge der permanent, men det må i hvert fald være signal til, at man godt kan begynde at lægge nogle bolde ind i feltet. Ilum. Pænt spil det her af Silkeborg. Ilum går godt med, kommer forbi. Lauritsen! Havros og Romer Skåner tæt på os. En returen ind. De har heller ikke ellers Silkeborg. Det har de rigtig godt sat op her. Godt målmandsspiller af Havros, som er slået sig. Ja, det bliver ikke så lidt tillidstid, vi kommer til at få her med de mange stop, der har været i anden halvleg. Godt gennemspillet angreb af gæsterne. En rigtig god berøring der af Jeppe Ilum, som bruger sin fart og sin gode berøring. Og så er det altså ganske tæt på, at unge Robert Skov får sat den der i kassen. Ammer ikke give op Hovgaard på højkant til de sidste minutter. Han er oppe at stå igen af Silkeborgs keeper. Så har det været en fin indsats i eftermiddag. Han fik ind på tænderne, det kan jo godt gøre. Til Daniel Petersen. Så Michiel sendt afsted. Sidste minutter og den her spiltid går i gang. Vi skal derudover have minimum 6 minutter yderligere. Ja, og det er altså Silkeborg, der presser på og ligner det hold, der har størst mulighed for at score lige nu. Jakob Havgaard valgt til bedste mand for FC Midtjylland af hjemmeholdets fans. Hvilket jo er en klar indikation af, at de bare heller ikke har spillet ret godt offensivt i dag. Nej, de vender på et tvivlsomt straffespark, som det ser ud i øjeblikket. Det gør de altså. Hårdt slået frispark til forreste stolpe, som Jesper Lauritsen får hættet ud. Roberskov tager også hjørnesparket. Igen flat mod forreste stolpe, eller hårdt mod forreste stolpe i hvert fald. Hvis han kigger op, så kunne han have spillet ind i dybden til Shea. Ritter. Men der ligger ikke nogen medspiller derfrem til at tage imod. Men Esben, sådan et hæderfuldt nederlag mod Superligaens nummer 1. Ja. Er det noget, der kan løfte Silkeborg? Det kan vi så snakke om bagefter, men hvis det er vel point, de har brug for sejre. Ja, det er det jo. Men de kan tage noget med, at den defensive præstation i dag har givet meget, meget lidt væk. Og Midtjylland har ikke formået at spille sig til noget. Og det er en rigtig god kombination, men det var de nok heller ikke så meget i tvivl om, Silkeborg, at de kunne. I anden halvleg kan de tage noget med. Offensivt har skabt noget mere, og formået i store perioder af den her anden halvleg at styre spillet og sætte Midtjylland under et tryk, som. Det her kan blive sådan noget godt løb i ryggen, der er Urena på Gammelby Urena! Og så kommer 2-0! Sisto
får en direktør, serveret af Urena, der fuldstændig overrumler Gammelby på sin fart. Og så kan Pione Sisto lukke den her match med sæsonens fjerde scoring. Det er et rigtig flot angreb, som de laver her i målet. Ja, rigtig godt spillet af Sylvester Ikun, og der viser tre mand farten. Og der, når de får sat det sammen sådan der, så er der jo ikke noget at gøre ved det for Silkeborg. Det er jo også naturligt nok på det tidspunkt her. Og han har set op inden den sidste berøring af Urena. Ja, så kan det godt være, han ikke har scoret Urena, men det der er jo rigtig, rigtig sympatisk, at han ikke går efter det. Og alligevel sætter den stensikker scoring op til Pione Sisto, som selvfølgelig definitivt afgør kampen. Og så går det, som det plejer at gøre. Silkeborg kan tage en masse ting med, som jeg var ved at opremse alt det positive, de kunne tage med. De kan bare ikke bruge det til så meget, fordi de taber altså igen. Og han kan altså godt lave mål, som vi var ind på landsholdet. Marcus Urena, han var tilbage her og spille Copa Central America, hedder det. På Costa Rica, der scorede han. Han var med i to kampe. Han scorede i den ene af dem imod Nicaragua. Sisto. Urena. Skov, der får prikket ud af de tunge løb de sidste meter nu for Silkeborg-spillerne. Husbak til Urena, både af Musé. Næste opgave for midtjyderne. Den hedder FC Vestjylland en gang mere. Og så hedder den Sønderjyske for... Nej, det passer ikke. Det er omvendt selvfølgelig. Den hedder Sønderjylland på udebane for Midtjylland, og så hedder den FC Vestjylland hjemme for Silkeborg. Isuna. Sætter den lige på Køler. Som har været god, og som ligner sig selv mere og mere. Meget, det er, meget sikker på bolden. Meget sikker på bolden, vinder sine dueller, og det, han er ved at få den der skarphed og instinktiv spillemåde tilbage, og det klæder ham. Og skifter Jesper Bæk over til Daniel Petersen og Robert Skov. Det er en flot angreb, og så kommer sæsonens første mål på udebanesandlig fra Silkeborg, og det første Superliga-mål fra 18-årige Robert Skov. Efter et flot angreb, et flot skifte Jesper Bæk derover til Daniel Petersen. Ja, vi har jo altså set Robert Skov sparke rigtig godt til den, og det fremragende har lavet rigtig mange mål på ungdomsniveau. Og det der, det er en super scoring af unge Robert Skov. Har haft nogle rigtig gode dødbolde i den her kamp allerede. Har tørt piv med det der venstreben, og det der, det er en fornem måde at åbne sin Superliga-konto på. Minimum et minut tilbage at spille. 6 minutter, det der er så meldt op, men det er jo som sagt mindst 6 minutter. Og samtidig endnu mere ærgerligt for Silkeborg, at det skal komme så sent af scoringen. Ja, så skal den altså bare op i den anden ende hurtigst muligt fra Thomas Nørgaard. Linta søger den, men kan ikke nå den før Brandgaard. Kølert. Brandgaard vinder igen en duel i luftrummet. Så er de 6 minutter gået. Nu er det kun Peter Kjærsgaard Andersen, der ved, hvor meget mere, men det var bare 5 sekunder. Sidste fløjt har lydt. En hårdt tilkæmpet sejr over lokalrivalerne fra Silkeborg til Superligaens førerhold FC Midtjylland. Først ro i sindet,
ind i oversiden her i anden halvleg, der Pione sidste gjorde det til 2-0, men bestemt også en mand, som Silkeborg de havde ære af. Og jeg får at vide, at vi lige tager et lille ophold her fra Herning og tager en gang reklamer, men så skal vi nok være tilbage med både efterstark og reaktioner for spillerne. Super. Ja, velkommen tilbage her til Herning. Det blev lidt kaotisk den måde, vi afsluttede hele på. Der var også 6 minutters overtid alt sådan, i det store hele, Esben. Hvad var det for en fodboldkamp, vi fik at se? Vel, lidt anderledes kampforløb, end vi havde regnet med på forhånd. Ja, for der skete det, som var eneste faldgruppe for Midtjylland, at de ikke præsterede tæt på deres maksniveau, så kommer man i problemer, og det gjorde de også i anden halvleg. Var det også det første for så forærede den her 1-0-scoring på straffespark, og burde så have rygstød til at gøre det færdigt på ordentlig vis i anden halvleg, men griber aldrig rigtig kampen ved roden, og så kommer Silkeborg flot tilbage og griber initiativet og får også skabt chancer nok til, som kunne berette til et resultat i dag. Nu får vi jo Glenn Riddersholm med studiet senere, så kan vi snakke lidt. Men han sagde, at han ville have hårdt arbejde i anden halvleg. Godt ved, de arbejdede hårdt, men det gav ikke udslag i noget som helst. Hvad der sker op i hovederne på midtjyllandsspilleren? Altså bliver de for sikre på den her 1-0, fordi Silkeborg har været så, hvad kan man sige, uskarpe offensivt i sæsonen? Ja, det kan jo det, der kan ske. Og så kigger man måske lidt til sidemanden i stedet for at gøre det hele selv og tro, det nok skal gå, og der er nogle andre, der gør det for en. Men sådan fungerer det ikke, og det var ikke rigtig sammenhængende, det som Midtjylland leverede i anden halvleg, og offensivt får de ikke rigtig sat noget sammen, og det er sådan, de skal kontrollere kampene. Det er jo, fordi de er så gode offensivt, som de er. Så bliver det lidt en forsvarskamp for dem, men det klarer de også et langt stykke hen ad vejen. Og to mål i overtiden, den som jeg får det godt, en 2-1 sejr til topholdet. Lad os prøve at høre fra holdets udskiftede anfører, hvad han sagde til det. Ja, Christian Mark, det blev en noget hårdt tilkæmpet sejr i dag. Ja, det var en skidt dag, men i dag kan vi godt kalde os et tophold, fordi det var en rigtig lort i dag, som blev til 3 point, og ja, den kan man være lige så glad for, som hvis vi har spillet blandende. Er du overrasket over, hvor meget modstand Silkeborg giver? Nej, det er jeg slet ikke. Altså, jeg er overrasket over, hvor meget initiativ vi giver dem, specielt i anden halvleg. For vi vidste godt, det var et godt spillende fodboldhold, og de har vel også de chancer, der skal til for at vinde kampen, hvis vi skal helt ærlige. Lige nu er jeg lykkelig for de 3 point. Det var mindre fortjent i dag, end det har været i andre kampe. Og du er også glad for, at I efterhånden trækker fra i toppen? Ja, de var vigtige i dag. Der er et lille hul nu, men altså, det havde vi også sidste år. Vi er vant til at ligge der, hvor vi gør, og der står ikke nogen med arpen oppe i himlen lige nu. Jeg tror, Glenn han er faktisk mere sur lige nu, end han er glad, så det siger også lidt om, hvad det er for et hold. Ja, det var lige Bak og Bak junior. Samtidig har jeg ikke meget for at komme i fjernsynet, forståeligt nok. Lidt flere ord på Silkeborg og Esben. Er det deres bedste kamp i sæsonen, måske lige fraregnet åbneren mod FCK? I hvert fald anden halvleg var god, men det er også fordi, at alt initiativet bliver givet til dem. Og så er det et sted her i Midtjylland. Når Midtjylland har de der udfald, jamen, så er der faktisk plads, fordi de er ikke så gode til at stå og forsvare sig på den måde. Der glider, der bliver, hvad kan man sige, hullerne til at spille igennem bliver store, og der bliver lagt rigtig meget pres på Midtjyllands bagkæde. Så det er en mulighed, som Silkeborg totalt griber i anden halvleg, desværre. Fokuspunkt nummer 3, for de ikke kapitaliseret af den gode periode. Skud på stængerne, store målchancer, men giver ikke noget, før det er for sent til sidst ved Robert Skovs fornemme 2-1-scoring. Nej, præcis. Hvor lang tid kan man som spiller blive med at stå og tage imod? Fordi det er jo rigtig nok en god kamp, det er hvad det er, men de giver bare ikke udkast i noget som helst, heller ikke i dag. Nej, og det kan man jo ikke blive ved med. Men jeg vil så sige, at Silkeborg, det her havde været noget andet, hvis det havde været OB eller AGF, som vi har set gøre det nogle af de tidligere år. Der er jo ikke nogen panik i Silkeborg. De spiller jo lidt på samme måde, som de hele tiden har gjort. Nok er de frustrerede over ikke at få pointene, men panik er der jo ikke, så det kan vi sikkert se igen, at de vil komme til at gøre. Men bottom line, de skal have nogle point for at have en realistisk mulighed for at blive i ligaen, og det får de bare ikke. Og nu er jeg selvfølgelig rigtig spændt, fordi det kunne potentielt blive tredje runde i træk, at du rammer samme kampens spiller som sponsorerne. Først så havde vi Peter Andersen, så havde vi Christian Keller. I dag valgte de Jakob Haugaard. Ja, er det også ham, du har taget? Og det ville jeg også have gjort, hvis jeg havde valgt en fra Midtjylland. Men det kunne jeg simpelthen ikke finde nogen, der var kvalificeret til i dag. Jeg synes ikke, at der var nogen, der leverede en man of the match-præstation for hjemmeholdet. Så jeg valgte en fra det tabende hold, som er noget, der meget, meget sjældent sker. Jeg synes, de var rigtig gode i midterforsvaret for Silkeborg i dag. Men jeg har valgt Torbjørn Holst, for han var den med de færreste fejl. Gammelby bliver oversprintet ved 2-0-målet. Flint, der havde nogle lidt for hårde frispark til, at han kan blive det spillet ellers også godt. Så jeg valgte Torbjørn Holst, som jeg synes lignede en mand tilbage på
eller tæt på sit gamle niveau, og det vil også være rigtig godt for både selvfølgelig ham selv, men også for Silkeborg, for så er han en af de rigtig gode driftsikre midterforsvar i ligaen. Det er han i hvert fald. Lad os lige få en reaktion fra den sikkert noget skuffede kampens spiller, Torben Holst. Ja, Torben Holst, hvad siger du til jeres indsats i dag? Og jeg har lyst til at stå og synge den sang, samme sang, som vi har gjort mange gange før, at det er en kamp, vi er med i hele vejen igennem, og synes vi... Vi faktisk gør det rigtig godt også på nogle af de områder, hvor de er rigtig stærke, nærkampe og hurtighed og så videre, så ja, 0 point, ikke? Jeg kan stå og sige en masse, det giver ikke så meget. Og det bliver i sidste ende afgjort af et straffespark, den her kamp. Synes du, at der var straffespark i situationen? Ja, måske. Jeg ved det ikke. Jeg kan ikke bruge det så ret meget. Vi har kåret dig som man of the match. Er du enig i det? Det har jeg godt nok svært ved at vurdere. Ups and downs. Men er det ikke svært at bevare gejsen efter alle de her nederlag? Lige nu er det. Jeg synes også, det er okay at være skuffet og synes, at det er pisse irriterende at stå her igen uden 0 point, eller med 0 point. Og, ja, jeg tror sgu nok, vi skal være der igen på fredag, men jeg er skuffet lige nu. Altså en reaktion altså fra Torbjørn Holst, Rasmussen og Esbjørn. Lad os kaste os over de mål, der var. Det hele blev sat i gang af et, lad os sige som det er, mærkeligt straffespark. Det er det mærkeligt, jeg har set i den her sæson, tror jeg. Ja. Og Torbjørn Holst er jo den, der har forholdt sig mest diplomatisk til det og sagt, måske med glimt i øjet, men jeg kan stadig ikke få øje på det straffespark. Det må jeg sige. Jeg kan ikke godt få øje på det frispark, som Peter Andersen laver inden, og som jo er en del af to, i mine øjne, fejlvurderinger af dagens dommer. Sensikker straffespark til gengæld fra meget, Morten meget, meget Duncan Rasmussen, og så den der Julius Indersen, vi har set nogle gange, kommer sikkert også til at se den nogle flere gange. Hvad er det, du savner lidt, når du prøver at se de andre mål? Fordi her får de jo så for en gang skyld sat noget op, men det skyldes jo også, at Silkeborg, de er nødt til at skubbe højt. Ja, men der kommer også det. Og han igen bød ind med noget, Marcus Orenia, da han kom på banen. Dybdeløb, initiativ og noget mere... urgency på bolden, når han har den. Han vil gerne gøre noget med den, og det var det, der synes jeg i store perioder var lidt en stopklods for Midtjylland, at det blev sådan lidt trilleri, og når der så blev prøvet at sætte noget i scenen fremad, så var det for svært og ikke rigtig kohærens mellem det, der foregik. Det her er til gengæld et rigtig, rigtig godt mål. Ja, lige præcis. Den unge Robert Skov, som det virker som om, de gerne vil bringe. Jeg ved godt, at igen, det er ikke noget, man får bonuspoint, fordi der er nogle spillere, der scorer. Men det kan godt være, at Jesper Sørensen tænker, okay, lad os prøve ham fra start næste gang, og så kan det være, han griber chancen. Ja, det kan sagtens være. Han er sådan lidt en sjov type, for han deltager egentlig ikke så meget spil på banen, heller ikke i de tre kampe, jeg har set ham tidligere. Men det her, det er tydeligt at se, at han kan, og det er jo også det, de snakker om i Silkeborg. Han er en målscorer og virkelig kan sparke de her bolde i kassen, og det er jo et ret vigtigt element er at spille fodbold, så han kunne godt være fristet af det måske, Jesper Sørensen, næste gang. Ja, det kunne jeg da forestille, fordi han har faktisk også en anden chance, hvor han egentlig også kommer ind og er giftig. De gode perioder, snakker du om, det er dem, Silkeborg ligesom skal udnytte. Hvor mange har de egentlig af dem i løbet af kampen, sådan som du siger? Det starter godt, mindes jeg i første halvleg. Ja, kommer godt fra start og får tre hjørnespark inden for et minut i starten af kampen. Men så bliver det en mere lige forestilling i første halvleg, hvor Midtjylland egentlig spiller disciplineret og venter på, at mulighederne kommer. Kommer så ved lidt en gave, men i anden halvleg har Silkeborg jo en lang periode, 35 minutter, hvor de styrer spillet, og specielt i midten af den periode med Jesper Bæk skud på stangen, et par store chancer, en stor, meget, meget stor hovedstødschance til Emil Scheel, og de skal bare sættes i kassen for, at de får en mulighed for at vinde de her fodboldkampe. Det kunne jeg forestille mig i hvert fald. Når vi kommer tilbage, så håber jeg, at Glenn Rødersholm med Midtjyllands cheftræner, han står her. Vi skal selvfølgelig også høre fra Jesper Sørensen. Vi ses lige om lidt. Jesper Sørensen, fortjener det, hvis Midtjylland vinder i dag? Det er da ikke noget, der hedder fodbold. Det har vi måtte sande flere gange, men sådan er det, at de bliver tildelt et medgang, og den tager de. Og det gør selvfølgelig, at de har nogle fordele i kampen, som de profiterer af. Vi udnytter ikke de chancer, tager ikke de chancer, kampen byder os. Og det er klart, det kan vi kun takke os selv for, men om det er fortjent eller ikke fortjent, det er der ikke noget, der hedder i fodbold. Synes du, at de bliver snydt for et point i dag? Jamen altså, den her sport, den er sådan, at man har valgt at sige, at der er en mand, der bestemmer. Og uanset om han, hvad han ser, så er det det, der står til troende. Og det må vi jo bare acceptere. Altså, sådan er det. Straffespark var der ikke. Der var måske endda et frispark til os lige forinden. Men sådan er det.
Og jeg mener godt, vi kunne have taget point, også selvom vi havde den modgang, vi havde. Det mener vi har mulighed og chancer til. Og jeg glæder mig naturligvis over, hvis jeg skal glæde mig over noget i den her stund her, at vi spiller mod nummer et på udebane. Vi er isoleret bunden som sidst, og vi på mange måder spiller meget godt med op med dem. Det er jeg godt tilfreds med. Men stadig ingen sejr. Er det ikke svært efterhånden at holde gejsten op? Jamen det synes jeg faktisk, at det kan du se på banen, at det er det åbenbart ikke for spillerne. Og jeg har også lige sagt til dem, at jeg er imponeret af det, fordi vi får meget modgang. Vi har haft kampe, vi burde have vundet, vi ikke kunne vinde. Vi har ikke haft stolperne med os på noget tidspunkt, har vi heller ikke i dag. Og alligevel spiller de med det holdudtryk, og alligevel spiller de med den optimisme og med det mod, som vi skal spille med uanset. Derfor så vil jeg sige, at spillerne besvarer egentlig dit spørgsmål ved den måde, de går til kampene på, og ved den måde, de spiller ind på banen på. Ja, velkommen tilbage på MCH Arena ved at være udtømt efterhånden. 2-1 slutter det, og velkommen til dig, Glenn Riddersholm. Vi står og snakker om det. 7. forsøg var det egentlig mod Silkeborg, men egentlig 8. kunne jeg forstå, fordi du havde en kamp, hvor Thomas Thomasberg for 5-6 år siden efterhånden var skadet over, eller var syg. August 09, og du husker det, fordi I tabte 4-0, så vidt jeg husker. 4-1. Og bortviste det hele. Ja, det var ikke godt. Nej, lidt bedre i dag. Du havde også nogle diskussioner med fjerdommer Chris Johansen. Det kan vi komme tilbage til senere. Nej. Først og fremmest, Glenn, hvad tænker du om den her kamp? Vi stod og snakkede om i studiet på papiret, så tænker man, gav videre med at gå ud og smadre den fuldstændig. Det blev ret tæt. Jamen, jeg havde vel også på forhånd været ude at sige, at jeg vidste, der ventede også en svær kamp. Og jeg håbede på, at det ikke var mod os, at de skulle finde skarpheden i Silkeborg. Fordi jeg er helt sikker på, at efter dagens kamp, så kommer de til at få mange point, inden de går på juleferie. For det er et godt hold, der er godt sat sammen, og der er godt gennemarbejdet rent taktisk. Så de gør det svært for os i dag, og det bliver en bøvlet kamp for os. Vi har nogle perioder, hvor vi er i god kontrol, men vi må også anerkende Silkeborgs evne til at gøre det svært for os at lægge tryk på os i nogle perioder, som gør, at vi bliver stresset en lille smule, så vi ikke spiller med den ro, som jeg synes har kendetegnet os i de seneste kampe, hvor vi har spillet med en enorm overskud. I dag var der lidt mere uro i kampen, og så er det jo dejligt, at Jakob Haugaard, han i dag er kampafgørende for os, og det var den rigtige dag at vælge det på. Fordi at det blev en vigtig sejr, en sejr, man vil kan sige, af topholdets lod på en mellemgod dag. Så er det også stærkt af spillerne og viser karakter, at vi kan trække os sejrsrigt ud af kampen. Og på sådan nogle dage, der skal man også have en lille gave en gang imellem, og det er i hvert fald, mener vi i studiet, I får ved det første. Lad os prøve at se, om vi kan få situationen på, så vi kan prøve at lure lidt på den. Glemmer, hvordan oplevede du den selv derudfra? Jeg blev også overrasket over, at det blev fløjtet, og da jeg så den så op på skærmen efterfølgende, så er det vel en tyndere kategori. Der foregår ikke meget opmærksomhed der. Jeg kan godt forstå, at Silkeborg bliver frustreret i den situation. Det giver god mening, men igen, man skal nogle gange huske, at dommerne kan være placeret i en vinkel. Nu kan jeg jo ikke se her på billedet lige, om at der gør et eller andet, at han ser noget. Det så vi jo i parken med Esbjerg, hvor der var 4 gange, hvor Esbjerg skulle have straffe, men ikke fik det. Og det er jo det her med placering og vinkel. Så er der selvfølgelig 8 øjne, og de har en mikrofon, men hvis ikke de kan se det, så kan de jo ikke dømme det. Og der var vi heldige, det må vi bare erkende. Ja, det er jo det. Det er sådan nogle gaver, man selvfølgelig også skal tage imod, når man er tophold. Det, ja, det skal man da. Det er der jo ikke nogen, der kommer og takker ind for ikke at gøre, og det er jo heller ikke muligt. Nej, lige præcis. Uden skal jo fuldstændig dommer og halvøj i den. Så lad os lige prøve at se en anden situation fra indhalder, hvor jeg tror, du også ryger op i det røde felt. En situation, hvor Dennis Flinta kommer flyvende ind. Han har en advarsel på det her tidspunkt. Ja. Der kan vi i hvert fald se, at Peter Kjærsgaard Andersen har en rigtig god position. Og det sagde jeg også under kommenteringen. Jeg synes, at det er skidt, at han ikke kan se det, for der kommer, eller det ved jeg ikke, om der gør nu, men der er i hvert fald en slow, hvor man kan se, at han står og kigger på situationen. Og jeg var lidt i tvivl om, han havde vendt sig tidligt. Men man er nødt til at beskytte Peter Andersen. Der kan man se den. Og man er nødt til at beskytte Peter Andersen i det her tilfælde, når man bakker tilbage som spiller. Det skal man simpelthen have lov til. Og Flinta, som bevidst kommer ind med armen, skal selvfølgelig i hvert fald have et frispark imod sig der. Og du vil også lige diskutere lidt med Anna. Ja, men det er jo, altså, hvis vi bare lige kort skal dømme. Altså, jeg synes jo, det er et voldsomt angreb på en spiller. Og med den linje, der var lagt, så synes jeg, der skulle være frispark til os. Og derfor så ærger det mig selvfølgelig over, at Peter han ikke bliver beskyttet. Det var ikke så meget i forhold til, om Flinta skulle have et gult kort mere. Det var mere frisparket, som var vigtigt der. Jeg må faktisk, selvom jeg ikke er glad for at tilstå, det var jeg ikke lige opmærksom på lige i den situation, så det var ikke det, der var det frustrerende i det. Men jeg frustrerer mig lidt over, at jeg nu kan jeg ikke huske statistikken, men det er noget med, at vi ender med 3 røde eller gule kort, og de ender med 0 eller sådan noget. Måske et enkelt. Det irriterer mig.
Og det er derfor, jeg er sådan lidt oprevet i perioden, for jeg synes, at nogle af de frispark, de laver, hvor vi også får gul omvendt, så der tavner jeg, at der bliver en linje, der er til at forstå. Ja, du fik jo også at høre lidt, for da du åbnede debatten op for, at nogle af jeres afrikanske spillere fik flere røde, eller flere kort end før. Men det er jo, når man stikker snuden frem, og man prøver på at tage en diskussion og hive op, så skal man nok ikke gøre det her, fordi så sidder alle de andre klubbers fans og sviner en tilbage efter på internettet, og det forstår jeg selvfølgelig godt. Mm-hmm. Men det er jo en del af det, og man kigger jo altid fra det synspunkt, man har, og det er jo her som Midtjylland-træner. Det ærger mig rigtig meget, at vi igen i år ligger nummer et på gule kort, for jeg synes ikke, vi spiller hårdt, og jeg synes, der er kommet sådan et eller andet påklister på, at vi er hårde, og det gør, at modstanderen går ekstra hårdt til os, og det er altså også der i flere kampe må jo lade skadede spillere skifte ud. Så den håber jeg, at den der opfattelse, den begynder at ændre sig lidt, fordi jeg synes ikke, vi er så hårdt spillende, som vi måske har et eller andet rygmærke, der siger. Og en, der også var lidt småskadet, der var ikke spillet fra start, Team Spar. Det havde vi måske regnet med også, fordi som du var inde på, Esben, at I havde snakket om dig, Glenn, at når I kampe om Midtjylland har bolden meget, der er det godt at have Spar på den defensive midt. Jamen, det var præmissen, du lagde op sidst, ikke? Og det var også lidt det, der måske savnede i nogle tilfælde i dag. Den der ro, distributionen af bolden på midten af banen. Han gør det sindssygt godt. Han kommer ind på en uværende plads, men han tager ligesom tempoet ud i de perioder, hvor vi er gode i anden halvleg. Det er fordi, han tager trykket ud, og vi holder bolden i holdet mange gange, og dermed så tager vi brødene af Silkeborgs mange næsvise forsøg, og det gør, at vi ligesom får etableret roen igen i holdet, og Jakob kommer ind og får nogle boldberøringer, og så får vi ligesom ro i spillet, får sat tingene op, og det er også det, der i sidste ende giver os 2-0-scoring. Så det var stærkt under det pres på en uværende plads at komme ind, og der viser han, at han er en klog spiller, som vi nyder gavn af. Jeg har lige et spørgsmål til alle, sidst, men inden vi kommer derhen, så skal jeg selvfølgelig lige spørge, altså situationen i toppen nu, det er 12 point, Motsko på plus 16, nummer 2 har Motsko plus 1, det er jo også et point allerede der. Glenn, altså, er det ikke svært at ikke få armene bare en lille smule op i en tredjedel inden sæsonen? I er kommet så godt fra start igen. Nogle af de andre hold, de hakker lidt. Nordsjælland taber sågar lige pludselig også. Jo, altså, vi har jo selv skabt det her udgangspunkt, og det vil vi gøre alt for i de kommende kampe, inden vi går på juleferie og fastholder udbyg. Erfaring må vi da være med at kigge på den tabel. Vi er nødt til at være ydmyge, og derfor irriterer dem også sindssygt meget, og derfor er jeg også oprevet, at de scorer til 1-2. For jeg synes, vi slækker på det i nogle faser i dag, som hvis vi ønsker at være tophold og være vedholdende deroppe, så kan vi ikke rende rundt og sløse, som vi gør efter 1-0-scoringen i første halvleg, og slet ikke, at vi giver dem så dumt mål her, så der bliver skabt spænding. Så der er nogle ting, vi skal lære nu, men omvendt, det går meget godt. Jeg var også faktisk irriteret. Jeg har en kupon, hvor I skulle vinde mig præcis 2 mål, så det var lidt irriterende. Jeg skal lige til allersidst, Glenn. Den vildeste spiller, jeg har set i min Superliga-levetid, det er Mohamed Zidane. For 10,5 år siden, der scorede han 5 mål, da I åbnede den her arena mod AB, vandt 6-0. Han åbnede op for, at han godt kunne spille i Superligaen igen, og han nævnte og han nævnte noget som FC København. Kan vi fejre det fuldstændig af bordet, at vi får et mirakuløst comeback? Brøndby har vist vejen ved at hente nogle spillere, de havde for 10 år siden. Nu det er faktisk 2 spørgsmål. Ja, det er lidt, det er lidt. Men hvis jeg skal svare på det første, så er det jo stærkt at se, at Zidane ikke har glemt, hvordan at han tror, at han er rigtig dygtig ved at melde sig frem for interesserede klubber. Det er jo dejligt at se, og det er jo noget af det, jeg godt kan lide, at han tror på sig selv. Sådan nogle spillere vil vi altid gerne have. Så er det andet spørgsmål, det er, at han har reelt selv kun siden 10 spillet 32 kampe, og de 17 fra start. Så hvis Zidane skal gøre sig forhåbning om at byde trods på et dygtigt hold, som Midtjylland er, så skal han i hvert fald til prøvetræning og ud og se, om benene stadigvæk kan. Så man kan ikke afvise noget, fordi Zidane er jo et ikon i FC Midtjylland. Men det vil også være vigtigt for ham, at han kan genfinde sit niveau, hvis det skulle overhovedet blive aktuelt, fordi han fortjener en værdig afslutning på en fantastisk karriere, hvis det skulle være tilfældet. Det kan vi hurtigt blive enige om. Tusind tak for besøget, Glenn. Lad os lige komme lynhurtigt videre. Vi skal høre for de to, der var involveret i den noget kontroversielle krav straffesparkskendelse i første halvleg, nemlig... Jeg faktisk ikke huske, hvem det var. Lad os prøve at se det her. Du er kilderik. Hvad synes du om jeres kamp i dag? Jamen, udenbart, så synes jeg, vi gør det okay. Altså, vi er bundhold, og vi møder rankens nummer 1. Og på forhånd, der var de jo kæmpe favoritter, men vi gik ind til kampen for at spille lige op med dem, og det synes jeg, vi gør i stor del af kampen. Og det her straffespark, hvordan oplever du den situation? Jeg bliver lidt chokeret, da han fløjter det, fordi jeg føler ikke rigtig... Selvfølgelig er der en meget lille smule kontakt, men altså, jeg synes i hvert fald ikke, det er nok til at dømme straffespark. Ikke engang et frispark, hvis det var. Føler du, at de bliver snydt for et point i dag? Jamen, det gør vi jo ikke. Altså, de scorer 2 mål, og vi scorer 1. Vi scorer selvfølgelig lige til sidst. Men jeg føler, at vi godt kunne have fået point med herfra. Men de var bare lidt skarpere end os i dag, så... Så det er også spillet, der gør, at de stadig tror på det her? Ja, helt sikkert. Altså, vi er ikke blevet spillet ud af banen endnu af nogen hold.
Og jeg synes, vi får vist, at vi kan være med mod stort set alle hold, så vi føler, at sejren og pointen, de nok skal komme i fremtiden, og det håber vi selvfølgelig også på. Pione Sisto, hvad siger du til jeres indsats i dag? Det var fint. Det var ikke perfekt, hvis man kan sige det sådan. Hvis man lige sammenligner den med Hobro. Men sådan en kamp er der også. Nogle forholdsvis tætte kampe, hvor du skal have krigen hjem. Og det er også det, vi gør i dag. Så nogle gange må vi bare se bort fra præcision, men resultatet. Og du får tilkendt straffespark i første halvleg. Hvordan oplever du situationen? Nej, men der kommer det her indlæg her, og jeg kan godt se, at den ryger hen imod mig. Jeg føler mig forholdsvis fri, hvor jeg så skulle til at hoppe. Hvor så er der et eller andet, der river mig sådan ned. Det er i hvert fald min følelse, og derfor smider mig. Så lige umiddelbart følte jeg, at der var straffet. Men forstår du, at Silkeborg de protesterer efterfølgende? Det er svært at sige. Jeg har ikke set den igen, så det har jeg ikke nogen kommentar til. Men så er du også tilfreds med at slutte kampen af med et mål? Ja, selvfølgelig det er. Det var en vigtig en af slagsen, fordi kampen var stadig forholdsvis åben, så det var vigtigt der. Ja, Jonas Sisto. Køber han den helt? Det er lige dårligt, gør han ikke? Skal man jo veje sine ord. Ja. Og man skal jo nok ikke sige, at derfor smider jeg mig. Men det tror jeg sådan set ikke, det han mener. Jeg tror, han mener, at der er en berøring, og så er det naturligt at falde med i den. Og det er jo det, man ser hele tiden. Jeg kunne bare ikke se berøringen, og det tror jeg, der ikke var så mange. Nej, præcis. Nå, skete der skete 2-1 til FC Midtjylland. Lige prøv at se, hvad det betyder for i første omgang. De resultater, der har været i... Nej, lad os tage stillingen først. Og den har vi lige nøjagtigt. Her og Esben, de fortsætter bare med at drøne derudad, så må vi se, hvordan det går med FC København. Senere i dag, husk nu kanal 9-kamp, jamen det er Brøndby imod FC Vestjylland. Lad os lige prøve at se, hvordan det ser ud i den kommende uge, hvor blandt andet har revanche måske til gode for FC København, efter at få smidt i 0-3 nederlag til Hobro tidligere på året. Kanal 8-kampen, det er Randers FC imod OB, der spiller i morgen imod Esbjerg. Det var sådan set alt, hvad vi havde denne dag her i Herning. Det slutter med den forventede sejr, men måske en lidt tættere kamp end ventet. Jeg håber, I ser med igen i den kommende uge, når der er mere Superliga-fodbold. Husk at slutte for vores internationale liga, og selvfølgelig Europa League på gensyn.